Yes, så Velkommen. Måske, hvis det hele virker, hvad så, Lars? Hvordan ja, så, det? Alex? Jeg tror, det hele virker. Vi har i hvert fald brugt en times tid på at sidde og prøve at få det til at virke. Eller det vil sige, vi har. Du har. Jeg vil sige, vi har været lige gode om at sidde og komme med Velkommen. gode tips og tricks. Hvad du jeg kan høre den herinde. Det ser ud som om, at det virker godt, så behøver vi jo slet ikke. Skulle se, om den også... har god så, lyd. Alex? Jeg... Jamen, der er jo god lyd fra begge sider, altså, det er jo helt fantastisk, oh, og, og ved jamen. du hvad, det er ved du der, hvad, jeg kan se her, der er, øh, der er lige kommet en notifikation på min mobiltelefon. Der, der står sgu kandidattesten, så det er velkommen til alle notifikationsbanden, øh, folkene, alle jer, der har trykket på abonnere, men også har trykket på den der klokke der. Nå, for helvede, vi er tilbage. Det er jo øh, flere dage siden. Ask, øh, har stadig audio captured, sidst. not det <laughs> ja, men øh, det rigtige spørgsmål, det er vel, om du har. <laughs> ja, altså, ja, ja, det har jeg. Øh, ja. Men øhm, men ja, vi øh, der er gået et par dage siden sidst. Der er mange kommentarer, der har spurgt, Nå, men du ved, er, er det fordi at uh, Nick Hækkerup har uh, hentet uh, frihedens fyrtårn?" Der er også nogen, der har skrevet, jamen er det, fordi at uh, Alex er så bagstiv uh, stadigvæk, at han uh, ikke kan gå på." Uh, uh, og der er mange, der har spurgt, men uh, faktum er jo at uh, det er faktisk er fordi du er du er, du er, er hvad, lidt hvad, hvad hvad, hvad er det vi plejer at sige, du er du du uh, du tager på flugt. Lars på flugt. Ja, ja, jeg er flygtet til et land øh, for at øh, for faktisk at tage et, øh, et dykkercertifikat, så øh, det er noget af en luksusflugt. Men ja, jeg er på den herlige grænlandsk ø Tenerife, som øh, jo ligger nede ved Afrikas kyst, og egentlig burde være mere en del af Marokko eller Vestsahara, end det burde være en del af Spanien. Øh, men der har jeg været nede i en uges tid nu, og har brugt tiden på at tage et... Øh, sådan et, et Open Water Diver certifikat. og så lige om lidt, så har jeg nok også sådan et Advanced øh, Open Diver, der ikke er særlig advanced, men gør, at jeg må dykke på 30 meter. så Jeg er egentlig bare hernede for at mundre mig lidt og øh, nyde vejret, og man kan jo se, som jeg viste det før, så har jeg shorts på, fordi øh, vi er jo temmelig langt sydpå, så i dag har været været 24-25 grader, og jeg hører jo, at øh, det har det ikke i Danmark nej du vi sad og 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 af før og så øh, vi Lars lige øh, rundt ind i øh, i sin bolig ind i sit palæ og så er sådan lidt er det er det lys der kommer igennem vinduerne der er det øh, ja. fordi at det bare sådan solen gik ned for fire timer øh, i stroer øh, fire timer ja. siden stro øh, og så og stadig øh, er stadigvæk lyst her øh, solen går nok ned her 19:15 eller 19:30 eller sådan noget der stadig ikke lyst derude ja hvem der hvem der bare var øh Jamen, der man var skulle tro, på, man noget. skulle faktisk tro, at, at jorden ikke var, en var audio flad, altså, hvis man ikke vidste bedre, så ville man tro, at jorden var rund, men det er ja. ved godt, at den er flad, jo. Ja, men det er nok, altså det er jo, øh, man kan jo se øh, kurven, når man, øh, når, man, når, man, når man er deroppe, eller kan man, jeg har aldrig været så langt op. Men dog, jeg har jo, øh, sejlet med sejlskib, og der kan man faktisk godt se, øh, hvis man sejler mod nogle vindmøller, sådan ude i horisonten, mm. når man kigger i dem, øh, altså på dem i en kikkert, mm. kan man se, at de kommer til sygen, sådan stille og roligt, som om, at der var en kurve. Men det er sikkert bare et eller andet fænomen, der snyder os til at tro, at der er en. Det er nok bare noget NASA, en, en optisk illusion, NASA har stillet op for. Øh, Illuminati. Ja. Lige præcis, det kan jeg godt klippe ud og øh, lave et øh, meme ud af. <laughs> øh, nå, hvad, hvor langt ned er I kommet så? Hvor, altså i jeres styk? Øh, er der, er der god øh, dyk altså, på? Alene... Ja, altså øh, grænsen til open water diver er 18 meter, og grænsen ved advanced øh, open water, eller hvad fanden det hedder, er 30 meter. Så vi har været nede på 30 meter, og måske også en lille bit smule dybere, der vil være ude og dykke på et vrav. Øh, men det er dernede omkring, øh, hvor man... Øh, ikke er sådan super duper langt nede i forhold til, hvad alle mulige andre sådan nogle tekniske dykkere de kan, men altså, ting kan godt gå galt dernede, og øh, man skal ikke være med at få tingene alt for meget op, og man skal tænke sig en lille smule om, når man dykker. Det er jo ikke sådan, det er jo ikke en sport at dykke, det er mere sådan en hobby, hvor man svømmer rundt og tænker sig lidt om. Så det, det er meget sjovt. Jeg kan se i vores, øh, vores chat, der er den gået øh, helt amok. Baggrunden er sygt i Stop den baggrund. transebaggrund. Den baggrund der. Så øh, til til for vores at vores kære lyttere så er der hermed ikke længere nogen baggrund. Så øh, nu øh, nu er baggrunden slået fra. Æ, Alex Alex lidt trip parentes hovedpine. Ja. Æ, Niklas äh, Glesborg skriver sluk, sender 20 kroner skriver sluk den baggrund Alex kaldet herfra. Så var altså, jeg Vi giver 20 kroner <laughs> så slukker vi den gerne. <laughs> jeg tror vi er nødt til at lytte til dem. Æm... Okay, men det lyder fedt med den tur, altså øh, det, øh, og, og, og øh, så, så er der jo nogen, der vil, vil tænke, jamen er du væk på ubestemt tid? Er du flygtet? Er du flygtet fra politiet og fra den danske retsstats og fra øh, dine mange år i, øh, i, i spillet? I Brummen? Nej, det er jeg ikke. Jeg kommer, kommer nok til nordlige og brede om ikke så lang tid igen, så øh, nej, øh, jeg er ikke flygtet permanent hernede, selvom Tenerife nok ikke vil være et dårligt sted at være æh, sådan alt i alt, men altså det er jo en del af EU og sådan noget, så jeg ved heller ikke, hvor effektivt det vil være at flygte herned, altså en, sådan lave sådan en Måns Amdi Petersen til et øh, ham for tvind, hvis man ikke lige ved det. Jeg ved ikke, om referencerne de rammer plet. Men øh, jeg tror ikke, det er det bedste land at flytte til, eller flygte til, fordi at de jo nok er connected med Interpol og alt muligt mærkeligt. Så det er godt at dykke hernede, men det er nok ikke så godt at flygte hernede. Mm. Nej, så må du flygte til øh, Mexico i stedet, der er øh, det var sjovt, en gang så sad vi jo faktisk og øh, jeg tror vi var ude at spise en burger eller andet og så var vi sådan lidt, så viste jeg der nogle boliger og, øh, og så var du sådan, koster det ikke mere? Det er jo, øh, det er jo sindssygt <laughs> og ja, altså det er sådan et sted, at du ved hvor, hvor, hvor folk flygter til, og hvor at man, øh, man ikke bliver opdaget, så øh, så er måske en dårlig ting at sidde og sige i en podcast, at det var det jeg ville flygte til, hvis jeg skulle flygte et sted hen men, øh, men nu har jeg jo allerede været der, så øh, så mit alibi er nok øh, i stykker, uanset hvad Øhm, ja. Hvad hedder det vi øh, snakkede lidt om inden vi gik på, så tænkte vi at øh, hvad fanden kan man gøre for at aktiveres lave noget god audience engagement? Hvad er det folk allerhelst vil have, hvis vi skal komme med et incitament for at få øh, for det her afsnit til bare at komme above and beyond. Og så øh, og så var Lars jo sådan lidt, "Jamen, du skal drikke dig fuld, og du skal ja. spille trompet." Det er okay. det folk vil have. Ja, og så var jeg sådan, "Men, øh, men hvis nu jeg ikke tro i trompeten i dag og at øh, Altså, der er jo, der er jo stadigvæk relativt mange shotglas nede, men, men der er ikke mere at drikke, for jeg har drukket det hele. så, men så, så, tænkte vi på, jamen ved du hvad, hvis du sidder derude lige nu og tænker, du hvad, det kunne være sjovt, at der kom en afsted med ytringspligt i morgen, audio så smæk os 500 likes. Får vi 500 likes, så, så hopper vi på igen i morgen, allerede i morgen, og så kører vi simpelthen en hel masse historie igennem. Altså, det kunne jo eksempelvis være YouTube, der vil fjerne negative like-counter. Det kunne øh, for fx øh, være, hvad, måske, øh, at, øh, at der er et parti, der vil give gratis øh, mad til skolebørn i hele Tønder. Det kunne også være, og det kunne hele afsnittet jo faktisk i bund og grund godt handle om, tryghedstiltag, som er fuldstændig absurde. Det er ikke nogen ting, vi når at komme ind på i dag. Ja. Det er ikke nogen ting, vi når at komme ind på i dag, øh, men det er noget, vi, øh, vi kan komme ind på i morgen. Så øh, kommer vi op på 500, så, øh, så, så tager vi sgu en, en tur mere. Men i dag der skal det jo handle om noget andet, Lars. Det skal nemlig, det skal nemlig handle om det forestående kommunalvalg og regionsvalg. Der har DR jo været så venlige og vil hjælpe os på demokratiets dejlige guldprulagte vej med at finde den kandidat, der skal have alle vores penge og skal bestemme over os de næste af fire års tid, det er vel også fire års valginterval i kommunal- og regionsvalgene. Så det er som den gode public service støjsender, de er, har jo lavet en kandidattest, der ligesom kan afsløre, hvor man skal sætte sit kryds hen. Og det synes vi jo sådan set er en god idé, eller du synes først, det var en god idé, og så sagde du til mig, og så tænker jeg, at det er sgu da totalt oplagt det her, for der er masser af principielle ting, og tale om, når man sidder og klikker sig igennem sådan en, en kandidattest. Så øh, det er sådan det afsnittet i, i aften kommer til at handle om. 27 spørgsmål om kommunal- og regionsvalg. Og det lyder tørt, men det er det ikke. Det kommer til at være rigtig sjovt, og vi kan jo øh, hoppe direkte ind i testen allerede her. Øh, fordi at, nu skal vi se her, jo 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 jo, det ser pissegodt ud, Lars. Vi er blevet bitte små, vi er nogle små for der sidder nede i hjørnerne og så er der spørgsmål Midt. i midten. Så der er altså 37 forskellige spørgsmål. Vi vælger at tage hovedstadskommunen. Vi er jo selvfølgelig vi jo i Struer, catcher. som man jo er, når man, når man, er i Struer. Men, men vi tager så altså Det må også fint sige, at der er fleste af jer derude, der er i hovedstaden, så det må vi jo selvfølgelig rette os efter. Lige præcis. Så vi tager Københavns Kommune, og der vil være en en masse spørgsmål. Og i de spørgsmål, der vil der også være, som man kan se her, argumenter for og imod. Og vi kan jo hoppe direkte ud i det allerførste spørgsmål, som er parkeringslicenser til beboere i Københavns Kommune skal være dyrere og så har vi så en en sådan en, en strej hernede hvor der står uenig og enig så kan man så vælge om man er meget uenig og man er lidt uenig og man er lidt enig eller om man er meget enig og så har mm. Danmarks Radio så også tilføjet, ligesom sidste gang vi tog en af deres tests så har de så også tilføjet det her for og imod og imod der står der Københavner med behov for at have bil eksempelvis for at komme til og fra arbejde skal ikke straffes økonomisk og for argumentet er en højere pris på parkeringslicenser, kan gøre det mere attraktivt at bruge delebil, cykel eller kollektiv transport. Det er faktisk sjovt, at der, jeg, jeg havde ikke lagt mærke til, at der var de her argumenter for og imod før. Altså, øh, det er selvfølgelig sådan meget god service, men det er også sådan lidt lugter af, at folk ikke øh, fatter øh, argumenterne selv. Altså, de ikke selv kan danne argumenterne, så må det er ligesom øh, hjælpe folk med at, at se, hvad der er godt ved det, og hvad der er skidt ved det. Ja, for vi har jo vi har kigget, jeg tror vi tog, øh jeg har taget to Danmarks Radio-tests før, hvor den ene handlede om... Jeg fandme snart ikke huske hvad det er. Vi har også lavet en del afsnit efterhånden, men, men vi, hvor, hvor der også var for og imod, hvor det var nogle eksperter, der sad med, som var eksperter inden for køns, kønsforskning. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad fanden det var. det var. Kan det være, det var sådan en... Er du, er du homofob-test eller sådan et eller andet? Jeg kan ikke huske det, men det var et eller andet, hvor det Jeg i hvert fald var, var eksperter inden for kønsforskning, der skulle så give for og, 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 og imod på, på det, og det var sådan noget... Du ved, det... det, det det var meget biased. Og det var også det, lidt det, jeg måske godt kunne forestille mig, at det ville være her, at det var sådan lidt mere i de i de rødes øh, men, Ja, man afslører jo sig selv en hel del, når man sidder og laver argumenter. Det er svært capture, at skjule sine egne øh, sin holdninger, når man, øh, når man skal lave sådan noget her. Men øh, hvad, hvad, hvad vælger du her i uh, parkeringslicenser? Det skal være, skal være dyre. Jeg ved ikke godt, hvad jeg vælger. Men øh, hvad med sådan dig, sådan en billøs fætter som dig? Øh, jamen, øh, jeg synes, at det, jamen jeg burde jo næsten have taget stilling til det, inden vi gik i gang. Øhm, men, det er øh, at gøre det, mens vi er på. <laughs> ja, det, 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 er jo det, det er. Øhm, skal være dyre. Hmm. Men jamen, jeg, synes, jeg, jeg, synes, jeg synes, ikke, jeg synes, ikke, at det skal være dyre. Jeg kan ikke se, hvorfor. Jeg, altså, jeg kan godt se, hvad de mener med, hvorfor det skal være dyre. Men, øh, men jeg synes ikke, at øh, der skal være en parkeringslicens for at parkere. Øhm, ja, jeg har også jeg har trykket øh, meget uenig, altså den sureste smile, jeg sidder og laver testen parallelt med dig, ja. og så må vi se, hvad, hvad, forskellen skal være. Men mit argument er, at altså, bilejere i hele Danmark bliver jo i forvejen straffet vanvittigt økonomisk øh, på både registreringsafgiften, som er 150 og ah, der, der, er nogle, der er et lidt skråt registreringsafgift loft i forhold til hvad ens køretøj, det koster, men i hvert fald langt over 100 procent og brændstofafgifterne er også eksorbitant store, storebæltsforbindelsen, øh, hiver stadigvæk penge ind, selvom den faktisk er betalt, så de, de får masser af penge ind den vej også, så øh, privatbilisterne i Danmark, de betaler simpelthen Øh, i stridestrømmen og så mener jeg, at det er fuldstændig vanvittigt, at man også skal betale ekstra for at kunne parkere. Og så siger folk, øh, nu jeg er jeg på sådan et rant nu, det kan folk godt høre, ja. så siger folk, jamen Lars, er du ikke imod, at øh, man skal have sådan nogle licenser, for det er jo sådan, markedet virker og sådan noget. Jo, jo, det er jeg. Hvis det var sådan, at alle de andre ting forsvandt, og der blev et privat marked for parkeringslicenser, fint nok, så er det sådan, det skulle være. Men man kan ikke både Øh, lad folk betale igennem øh, licenser og øh, beskatte dem fuldstændig hovedløst. For at Så enten må man vælge en, register. eller man vælge Så jeg er fuldstændig rygende uenig. Det skal ikke sættes op. Det er øh, røveri ved højløs dag, som det er. Øhm, og nu kommer jeg lige med et tidsspring her. Jeg kan se i vores chat, og der bliver skrevet øh, audio capture not registered. Det er et problem, vi har haft før. Jeg tror, det er noget, der var løst, men som kom op sidst vi kørte det over øh, den computer her, der var noget, der kom op hver 10 minut at den lige sagde øh, en eller anden robotstemme med det, så det må vi lige leve med. Jeg tror simpelthen ikke, øh... eller hvad, det ved jeg sgu ikke, hvad vi kan gøre ved det. Jeg tror ikke, vi kan gøre så meget det kører, ved det lige nu. Det kører bare. Ja, ja det, det Max-forhold til, øh, til audio er sådan lidt underligt, og så er der jo meget som om, at det var den bedste løsning at, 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 at sige noget i folks stream, i stedet for at lave et pop-up med noget tekst. Ja, altså, det er dårligt tænkt. Men altså, ja. hvad kan vi gøre? Det beklager vi. Det må lige uh, se, som en en eller anden form for uh, lortreklam, der kører i baggrunden engang gang imellem. Det er ikke så meget at gøre ved. Men jeg, uh, jeg synes, at der er... Uh, jeg, jeg kan ikke se, at... Uh, jeg er imod. Uh, jeg jeg giver den, den, uh, den sure smile. Uh, så bliver der skrevet her, det skal være svære for restauranter, bare og diskoteker at få alkoholbevillinger. Der gælder efter midnat, og der er jeg meget hurtig, meget klar i, hvad jeg vil. Men nu kan vi jo høre, hvad Danmarks Radio siger. Imod, når man bosætter sig i en hovedstad, må man forvente støj fra kultur og natteliv. For, det er en langs for, der kommer her. Københavnske natteliv er mange steder pladet af støj i mange af nattens timer. Ved at begrænse bevillinger til servering af alkohol yderligere, vil det hjælpe på støjen fra gæster. Det er en meget og her der er vi igen ude i det der, du ved, hvor den kan godt... Det virker som om, at de er mere for, end at de er imod. Giver det mening? Ja, det kan man godt. Der er de har i hvert fald brugt nogle flere ord og bogstaver på at give for argumentet. Øh, men jeg, jeg, jeg kan jo lægge ud med at, at sige, at jeg er imod hele præmissen. Altså, og det gælder rigtig mange af spørgsmålene i den her test. Fordi jeg er jo imod, at staten skal styre noget, eller kommunen skal styre noget. Øh, så jeg vil hellere have det privatiseret. Så, og og, og Not sige noget om, hvordan staten skal drive et eller andet. Det er sådan lidt uden for min præmis, men jeg øh, vil prøve at tage den mest pragmatiske hat på, jeg kan. Så jeg vil nok sige, at jeg er jeg er uenig. Øh, jeg tror, jeg nok giver den den lille uenige, altså den lille sure mand, fordi der er selvfølgelig modsatrettet hensyn i det her, fordi selvfølgelig skal alle kunne være der, og der skal være en eller anden mekanisme, der gør, at man regulerer, hvor, hvor vanvittigt man kan opføre sig, hvor meget man kan støje. Øhm, men jeg mener ikke, at staten skal stå for det, så jeg er sådan lidt imellem to øh, stole, så jeg mener egentlig bare sådan lidt imod. Altså, de skal holde op med at bestemme, hvad vi gør alle sammen, og så må vi sådan prøve at klare vores konflikter på det lavest mulige niveau end... Øh, end at øh, hele Københavns Kommune ser sig sure på alt natteliv i, i området. Og det virker også som om, at det er lidt det, man har gjort, øh, i hvert fald under corona og sådan noget, at man ligesom har lagt i, i karkeloven til, at nej, se hvor lækkert det er. Når alting lukker kl. 12, så er den her storby København helt stille fra midnat. Nej, hvor er det lækkert. Og det synes jeg også er noget fint. Så jeg, jeg er nok mest øh, øh, imod. Jeg er helt imod. Jeg synes slet ikke, at man skal gøre det sværere Jeg, jeg synes, det er sådan en underlig kulturelite ting med at at nattelivet ikke har øh, merit for at eksistere. Altså, og det har det. Og det var jo det samme, vi så under corona, hvor de så begyndte at tale om, at det vil være meget bedre, hvis vi lukker det helt, helt ned, eller de kun må holde åben indtil kl. 12, fordi så kan de ikke holde sig andre vågne. Så kommer der ikke til at være beskidt på gaden Der skal være, der skal være have lov at være beskidt på gaderne. Øh, folk skal have lov til at gå ud og, øh, og drikke sig en kæppe i øret, og det skal kommunen ikke gønner at blande sig i, det skal staten ikke gå at blande sig i. Så, så jeg er helt imod, jeg synes ikke, at det skal være sværere for restauranter, øh, bare og diskoteker for alkoholsbevillinger, øh, hverken før eller efter midnat. er vi nok rimelig på samme niveau, altså jeg, jeg synes ikke nødvendigvis, jeg skal, at det, jo der, det jo, de er, der skal være skidt, og jeg synes godt, at folk kan tage sig lidt mere sammen, og så er de altså nogle gigantiske svin. Øh, København er jo nok en af de mest beskidte byer Jeg nogensinde har set i forhold til Sådan øh, lørdag og søndag morgen det, Altså folk behandler byen som om det er deres egen personlige skraldespand Og det må de da godt øh, For min skyld lade være med øh, Men ja jeg synes det er også ikke en generel hets imod nattelivet Altså det, coronaen har været en lang hets Imod øh, restauranter og barer og sådan noget og Nu prøver man så til synligheden At fortsætte den du og det synes jeg ikke er særlig smart Nej jeg er helt enig øhm... Vi hopper videre til det næste her. Der står, at København skal etablere Lynetteholmen. En ny bydel til fordel for øh, en ny øh, bydel på en kunstig ø. Og øh, Danmarks Radios argumenter for imod er, at imod argumentet er byggeriet på Lynetteholmen vil give mere tung trafik i området. Der er også bekymringer om, hvordan anlægget vil påvirke havmiljøet i Øresund. Jeg kan finde nogle andre øh, argumenter for er, imod end, end bare det. Øh, og deres for er, at København vokser og en ny bydel vil skabe plads til flere kan også fungere som en sikring mod stormfloder. Hvad tænker du, Lars Krav -Andersen? Jeg tænker, at jeg læser spørgsmålet som om, skal Københavns kommune eller staten etablere Lynetteholmen? og det ja. synes jeg ikke den skal. Den skal lade markedet bestemme, om der skal etableres nye bydel, og hvis der er nogen, der synes, at det projekt er ser rentabelt ud, så må de rejse private penge og indhente, altså blive enige med alle operatører i området og boligforeninger, og hvad har vi ikke? Øh, og så må, så må det private marked simpelthen klare det, at, at de københavnske skatteyder, eller landets skatteyder, som det vel nok bliver, øh, skal punge ud for, at Københavnerne kan få en eller anden ny lækker bydel, synes jeg er latterligt. Øh, og man ved jo egentlig ikke, om der rent faktisk så også er den efterspørgsel efter det, som de siger, der er. Det ved man jo ikke rigtigt, når det er staten eller kommunen, der skal begynde at lave sådan nogle kæmpe anlægsprojekter. Så jeg mener bare, hold pengepunkten lukket. Øh, overlade det til et par indermarkeder og der er, w marken, se, om, øh, om der er it, det kan politikere fandme ikke afgøre. Ej, jeg synes, det er det er håbløst. Altså, hvor mange af det, det, der skal kunne bo ud på... Vi har den her. Øhm, Jamie, pull that shit up. Øh, der står, at øh, Lynetteholm skal etablere sig jord fra København og omegns anlægsprojekter og med loven. Det er, de får det til at virke så, øh, så, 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 så grønt og bæredygtigt som muligt. Jamen, vi genanvender bare jord og... Øh, Øh, eh samlet af, samlet areal bliver på 275 hektar, hvor det bliver kystlandskab. Etableringen af arealet vil efter planen blive opdelt i to faser, fase 1 og fase 2. Øh, jeg jeg synes ja, og, det og vi, Ja. Ja, og, og hvis jeg skal gætte så bliver boligerne derude svinsk dyre. Så det bliver nok egentlig et uh, endnu en gang, hvor at, uh, den uh, sådan danske middelklasse, også den nederste middelklasse, kommer til at betale for, at den øvre middelklasse og, og overklassen, de velhævende, kan få et lækkert sted at bo, det synes jeg egentlig også er uretfærdigt. Så hvis man, uh, hvis man gerne vil bo lækkert, jamen så må man jo selv punge ud til det, og ikke uh, forvente, at uh, skatteyderne etablerer et eller andet lækkert område i København til en. Men det er også et spørgsmål om, at... at... Vi, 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 altså, hvis du bor i Ballerup, så bor du ikke så langt væk fra København. Øh, og, øh, eller i Glostrup. Og grund til, at Glostrup og Ballerup er sådan lidt nogle områder. det er fordi, at det bare ikke er blevet en del af sådan The Greater og Copenhagen endnu. Og det kommer det ja. jo til at blive, men det gør det jo ikke, hvis man bliver ved med at øh, fjerne, øh, fjerne ud i Ørestad, eller at øh, bygge en lynetteholm eller sådan noget. Altså, det skal ske helt naturligt, at man så lige... Altså, i min verden, hvis du ser på resten af verden, hvis du ser på resten af verden, og du så tænker, okay... Du ved, øh, hvilken som helst storby, så er de gigantisk store. København er mikroskopisk. I min verden, der burde Helsingør jo være en del af København. Altså, der burde man jo mm. bare flade det ud, og så burde København bare blive større, større, større. Det er det mest naturligt. Det er ikke naturligt for mig, at man så bygger sådan et underligt elite projekt som ikke gør godt for nogen som helst. Altså, det, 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 ikke, ja, det, ved man jo ikke, om det gør. Det kan da godt være, at det bliver sygt lækkert. Det kan du sagtens forestille mig, det gør. Men så skal det være, altså, så skal ved det være, fordi, at, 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 at der er entreprenører, der ud og gør det. Ikke, at det er registered. Københavns uh, by og havn, et eller andet øh, uh, der gør det. Nej. Så jeg kan godt se, at København vil tjene nogle skejser på det og sådan noget. Og det gør de jo også hver gang, at de... Uh, altså det er jo også hver gang, de har ufredet øh, uh, så har de jo... det er jo hver gang, at de har brugt for mange penge på metro, så har de ufredet en ny del af for at kunne, kunne betale af på deres metroregning. Og det er bare sådan, det, sådan fungerer det ikke i min verden. Jeg synes også, hvis, jeg synes jo, en, en speciel ting ved København er, at der er noget hav, og der er noget natur, og der er noget grønt. Og, øh, og jeg synes ikke, vi behøver at have. Og jeg synes jo også generelt, at der bliver bygget nogle grimme bygninger og sådan noget. Men det skal jeg jo ikke blande mig i. Men, men jeg synes ikke, at vi skal have mere beton og stål og glas. Øh, hverken ude i Øresund eller ude øh, i Jellingfald. Så, øh, så for, på, for, for mig at se. Der, der synes jeg at de jeg er meget uenig, de skal ikke etablere det, Københavns Kommune skal ikke gøre det men hvis der kommer en entreprenør ind og så siger, ved du hvad, vi har det her projekt og sådan og sådan, som ikke kommer til at være en bydel, der tager de næste 25 år men hvis de vil bygge et eller andet hus og man så siger, ved du hvad, vi har ved siden af DR-byen er der sådan en stor grusområde der vil vi gerne bygge et eller andet Jamen, så, så må kommunen endelig gerne sælge det ud det er ikke noget problem for mig man kunne også Man kunne også gøre det, at man kørte en bulldozer igennem DR-byen, og så kunne man bygge nogle boliger der. Ja, det kunne man. Det, er, det er også. Altså, ja. Jeg kører altid forbi den der store, øh, hver gang jeg kører forbi den blå, sådan store, blå øh, indpakning, der er til koncertsagen, tænker altså det ligner sådan en slags, sådan et, du ved, nu hiver I snart tæppet ned, og så kan I se, hvor flot bygningen er. Men det der tæppe har bare siddet fucking fast i 15 år nu, ja. og den er et ja. Men vi er jo ikke arkitektfolk eller kritikere af den, at vi til gengæld kommentatorer, der kan kommentere på. Nummer 4. Københavns Kommune skal gøre mere for at tiltrække udenlandske turister. Argumenterne for imod er, at imod kommunen gør i forvejen tilstrækkeligt for at tiltrække turister. For mange turister kan betyde støj og menneskemylder i centrum. For turisme er en vigtig indtægtskilde for kommunen og støtter kulturelle institutioner samt de små erhvervsdrivende. Hvad tænker du, Lars? Jeg tænker, at Københavns kommune ikke skal have nogen holdning til, om folk gider at rejse til København. Så øh, hvis folk gerne vil tiltrække turister, jamen, så må de jo gøre det for, for private midler. Så igen jeg er jeg uenig i præmissen. Altså, man ved jo ikke fra kommunens eller statens eller regionens side, hvad der egentlig virker i forhold til at tiltrække turister. Og nogle gange så har man nogle syge regneeksempler, blandt andet med Kongehuset. Det er altid sådan noget med, om oh, en Kongehuset giver så og så meget turisme, og det er sådan nogle meget, meget usikre, mærkelige tal, man ikke rigtig, man, man bare sidder egentlig trukket op af en stor hat. Så. Jeg synes ikke, at skatteyderne i København, de skal punge ud i forhold til det her igen. Hvis der er entreprenører, der vil bygge flot, og der er nogen, der vil lave nogle gode virksomheder, der kan tiltrække turister og sådan noget, så skal de bare gøre det. Men jeg kan ikke se, hvorfor den københavnske skatteyder skal spændes for alle mulige prestigeprojekter, præstig, øh, som jo nok er det, der vil komme til at ske, hvis man bare gav politikerne frie tøjler til at tiltrække turister i citationstegn. Så klap pengepunkt i, også i det her aspekt. Øh, skabe nogle gode rammevilkår øh, med nogle lave skatter og, og noget orden i byen, og øh, så må tingene jo sådan ske, som de nu sker. Og, og det vil jo så, altså når de, når de siger tiltræk nye turister, så er det jo ikke bare et spørgsmål om, at der kommer pæne, øh, I don't know, nye pynt ned af strået eller sådan et eller andet. Altså det er jo også et spørgsmål om, så hiver man fat i Tour de France, og så siger, hey, I skal køre igennem øh, København. Det betaler man en formue for. Så skal man have, det kunne være sådan noget som Melodi Grand Prix, som også kostede en formue. Jeg kunne huske dengang, at de skulle lave Blank White Hallerne om til... Øh, ja, hallerne ja. Og det var, det var helt vildt sindssygt dyrt. Øh, det er sådan noget, hvor så vil de tiltrække turister ved at øh, have et eller andet MTV Awards. Altså alt det her lort, som du ved, i min verden er lort, som jeg synes er tåbeligt, at as en, en, en kommune skal bruge capture, penge på. Jeg synes, de skal bruge register. penge på, at, at på noget helt andet end det i hvert fald. Så, så, så jeg synes ikke, at det er en prioritet for kommunens side af. Jeg synes, det er helt okay, at... Jeg synes ikke, man skal gøre noget for at skræmme folk væk i hvert fald. Jeg synes ikke, at for mange turister kan betyde støj og menneskemøller i centrum. Jeg synes, det er helt okay, at der er turister. Jeg synes, det vil være glimrende, at der kommer endnu flere turister, men det skal være noget andet, der tiltrækker dem. Det skal være, at der er en musikfestival, lad os sige Copenhagen for eksempel, som jo ikke er en kommunefestival, det er jo, hvad jeg lige ved, et, et helt privat initiativ, eller en, en, forening, eller en fond, eller sådan noget, der styrer ja. det. Og øh, at, at, det, det så tiltrækker folk, at man så siger, okay, jeg vil fandme over at se, øh, også i Osborne spille musik, eller sådan noget. Men det er ikke Københavns Kommune, der skal gøre det. Så her, der er jeg, øh, der er jeg faktisk også uenig. Indtil videre har jeg været ret negativ overfor alle dem her, Lars. Ja, det har jeg også. Øh, det, det er godt at være Dr. No. Øh, Klar pengepunkt i, øh, så kommer man rigtig langt med nogle øh, fornuftige holdninger, fordi når man først giver politikere lov til at spendere penge på at tiltrække turister, altså på sådan nogle rigtig fluff begreber, så begynder man at, øh, at få projekter, der er helt hul i hovedet som... Altså vi kan jo næsten alle sammen huske, som du nævnte... Øh, melodikampræde ude i BRV hallerne hvor de byggede op for øh, rigtig mange millioner, og så det var slut, så rev de en masse øh, blivende strukturer ned, fordi det var noget med EU, at det var konkurrenceforvridende, hvis man ikke ødelagde de her ting igen og sådan noget. Det var et, et stort shitshow med øh, skatteborgernes penge, så det synes jeg godt, man må øh, lade være med. Apropos EU, så talte vi en lille smule om, at det kunne være sjovt at lave et eu centric afsnit, så simpelthen laver et temaafsnit, hvor vi bare går i dybden med EU og fortæller. Jeg tror, at du og jeg er begge ret enige i, at EU ikke øh, gavner Danmark særlig meget. Er det fair at sige? Jeg synes ikke, at EU gavner nogen af medlemslandene, altså jo, det gavner nogen, der får penge af andre, yeah. men altså, jeg synes ikke, at man skal, man skal have andres penge sådan under truslen om tvang, så den form for omfordeling, der foregår i EU, er jo helt i mod, så EU er sådan et show, der egentlig kun gavner uh, de byråkrater og de uh, kommissærer og alle dem, der tjener penge på alt det der fluff, der foregår dernede, så jeg der er der også fuldstændig uh, for, at EU skal gå samme vej som uh, katargo. Men det, det, Katago. Det, det, det kan være, at vi uh, laver et afsnit om det på et tidspunkt. Men vi går uh, videre til næste spørgsmål. Det er en god idé med faste bilfri dage i centrum. Hov, øh, med faste, bilfri dage i centrum. Hvorfor øh, vil den ikke... Uh, oh, det er fordi, jeg trykker på den forkert. Uh, med, det er en god idé med faste bilfri dage i centrum. Argumenterne imod er, at man bør ikke bestemme, hvor og hvornår folk må køre deres biler. Begrænsningen i fremkommelighed vil kunne få konsekvenser for erhvervslivet. For bilfrie dage vil både være godt for klimaet og for lokalmiljøet i centrum. De bilfrie veje vil give plads til uddørs kultur og idrætsaktiviteter centralt i byen. Hvad tænker du, Lars, inden jeg kommer med min... Øh... Jeg tænker, at når bilisterne først er blevet plukket i registreringsafgift, brændstofafgift. Øh, Brugafgift, parkeringslicenser og det ene og det andet, så er det næsten bare at hælde salt i såret og så få et spot til skade, hvis man så samtidig siger, at jamen, du har betalt i stridstrøm, men nu kan du ikke bruge din bil øh, tre søndage om året eller et eller andet inde i byen. Rand hop, øh, det skal de ikke bestemme. Øh, så længe de vil have øh, bilisternes penge, jamen, så øh, må bilisterne altså også køre lige præcis, hvor og hvornår de vil. Ja, jeg, jeg synes... Altså, der er en, en lille del af mig, der har det sådan, at... Jeg synes... Ja, da jeg boede i Mettele, der, der havde de hver søndag... Der var der en del af byen, der var spadet af til fordel for, at man kunne cykle. Der var sådan, hver eneste søndag, så cyklede man rundt. Så jeg kan også godt se et eller andet hyggeligt i, at... I don't fucking know, du ved... Øh, gaden bag ved brændstationen ved H.S. Andersens Boulevard, og så H.S. Andersens Boulevard, at der var et eller andet der, der var spadet af, men rent infrastrukturmæssigt, fordi der kører så mange biler, og fordi det er så vigtigt SWP for at komme til Amager. Øh, det, det kan ikke lade sig, det vil være for upraktisk. Og så vil folk sidde i kø, og så hvis man siger, Nej, men det vil være godt for klimaet, så er det sådan lidt, men ved det nu også det, og hvem fanden har regnet på det? og Så, så jeg tror, at, at den lille klimahibi-type, der sidder inde i maven på mig, vil, vil gerne at der skete et eller andet, der kunne være en kulturel sjov mulighed for, at, at kunne lave sådan nogle rulleskøjte, du ved, dag eller cykeldag, eller sådan et eller andet, et sted, hvor man normalt ikke kan gøre det. Men jeg tror simpelthen ikke, at det... Jeg synes, det er for upraktisk, og derfor så er jeg delvist uenig. jeg var helt uenig. Jeg, jeg har godt set det fede ved, ved områder i byen, der er gågader og, og alt sådan noget, men i min verden skal det ske organisk, ikke ved at at de bilejere, der i forvejen bliver plukket, de bliver begrænset endnu mere. Så øhm, ja, jeg er også lidt enig, eller uenig med præmissen. Ikke? Altså, jeg, jeg mener når det er lort, at det hele lort skal være privat, og så må de private ejere af vejene bestemme, om der skal være biler på dem eller ej. Men altså nej. Øh, under de nuværende forhold, så skal der ikke hver bilfri dag i København. Så kunne man måske tale om det, hvis man samtidig gav øh, skatterabatter til Københavnerne i forhold til og alle de dage, man så ikke øh, lå bruge de veje, de har betalt for i dyretommen. Men det er nok ikke lige på tapetet, fordi uh, det går kun en vej. De vil have ens penge, og, og de vil aldrig give nogen af dem tilbage, når de så tager servicen fra os. Men øh, nogen, der giver lidt øh, ekstra service til podcasten, det er Thomas VS Gyldborg, der sender 88 kroner og 50 Jeg synes blot, I skal støtte. Uh, synlige, synlige, synlige blanke stemmer på alle niveauer. Jeg formoder, det er et eller andet parti, man kan stemme på. Uh, ja, uh, men det er jo det, vi kan finde ud af lige om lidt, hvad, hvad, hvad vi egentlig skal stemme på. Men uh, Thomas, tak fordi uh, 88,53 kroner. Uh, Lars, vi uh, kører videre her med uh, næste spørgsmål, eller næste, ja. næste emne her. Der bliver bygget for mange højhus i Københavns Kommune. Argumenter for... Og imod er imod højhuse er med til at løse manglen på boliger da man ved at bygge i højden kan huse flere borgere end ved andre boligtyper og er med til at give en storbyfølelse for højhus tager solen og ødelægger udsigten for eksisterende boliger det udover gør højhus ikke noget arkitektonisk godt for bybilledet. Det var meget ah, sådan subjektiv... Og... <laughs> <laughs> det er sjovt, at det er, siger det her, at det, det, højhus ikke gør noget arkitektonisk godt, når man ser på alle de rædsler, der er blevet bygget, alle mulige steder, bloks nede ved, den er ved så havnen. Så jeg, hader, jeg synes, den er så fucking øh, med, der bliver bygget nogle øh, virkelig, virkelig forfærdelige grimme ting. Øhm, så det er sjovt at bruge det som argument Altså, men nej, jeg, jeg er helt uenig der bliver bygget alt, alt for få højhuse i Københavns Kommune og hvis man et brokker sig over boligmangel, hvilket øhm, rigtig mange af de her venstrefløjspartier gør og så samtidig ikke vil have at der bliver bygget i højden i København jamen, øh, så, så det er jo sådan en slags kognitiv dissonans, man kan ikke mene begge dele på én gang synes jeg, så øhm, jeg synes der bliver bygget alt for få øh, spændende nye slags boliger i København, så Bare kom i gang med at lave nogle højhus, for min skyld. Så øh, er vi ikke sådan en flad øh, storby, der, øh, der har sådan nogle underlige øh, øh, lillebystendenser. Så øh, også helt uenig her. Ja, jeg kan godt, og det er jo igen subjektivt, men det er jo også deres for- og -argument, der er jo også subjektivt. men jeg vil jo sige, at indre by, øh, der, skal det, der kan jeg godt lide, at det er gammelt. Altså jeg synes noget dansk industrishus, øh, der ligger på hjørnet af Tivoli, er så grimt. Det er helt sindssygt. Jeg synes, det er så grimt. Jeg synes, som du nævner, Blocks, eller hvad den hedder, den der, der ligger nede ved øh, den sorte diamant. Det er simpelthen også, det er, altså, det er jo, man skulle tro, at alle arkitekter i Danmark var, havde fået deres arkitektuddannelse igennem Lego. Altså, alting skal være firkantet og kedeligt og grimt, og så skal det være øh, beton, stål og glas. Og det kan godt være, at det er billigt, yeah, og, og så, og så, ja, ja. Jeg taler også med uh, med en ven her, uh, audio på, uh, capture, not og han sagde, at hans indtryk var, at bygninger, altså bliver lavet, så de ser flotte ud, som sådan en, øh, en, en miniatyrbygning, hvor man sådan kan se på den, som om man er en kæmpe. Man står sådan og kigger, nej hvor er den flot, og den er, er spids, og, øh, og sådan man står og kigger ned på den, som om altså i sådan en 1-100 skala, eller 1-200 skala, eller hvad man nu bygger sådan noget i. Men det er jo ikke sådan, et menneske nede på jorden oplever de bygninger. Man kommer hurtigt til at og føle sig så lille og latterlig i forhold til bygningen, at det bare er sådan en kæmpe skulptur, som man slet ikke kan forholde sig til. Så jeg synes, at mange arkitekter øh, designer bygninger som om, at de har sådan et gudebillede af den op fra, op fra, luften, hvor det måske er, er sjovt nok som kultur, men når man så begynder at gå rundt nede omkring den, så, så er det sådan helt altså, fremmedgørende for de mennesker, der bruger den. Øh, ja, glas, stål og kæmpe store flader og sådan noget, som man føler sig helt, øh, helt fremmed øh, fremmedgjort over for os. Ja. Jeg synes jo, at hvis man, hvis man bygger noget, der er smukt, så vil det også være noget, vi vil blive med med at holde af, og noget, man vil passe bedre på. Jeg, jeg var i, øh, med, min, med, min, bror, øh, vi boede i Nivo, det var små, og så var vi over at se det hus, hvor vi boede ved. Og der er på Kongevejen, er der blevet lavet sådan en undergang ned under, øh, ned under Kongevejen, så man kommer over til et nyt boligkvarter, der ved siden af. Og der, øh, og der var, for at holde jorden væk, for at det ikke skred ned der, hvor den der cykelundergang er gået, den er under øh, Kongvang, der er sat sådan nogle kæmpe store stålplader op, og de er så grimme. Det var simpelthen, hvor jeg også, jeg, jeg sad virkelig og, øh, og tænkte, hvorfor i alverden har man ikke gjort noget af det, hvorfor har man ikke gjort et eller andet, hvor det er pænt, fordi det der, det indbyder til graffiti Og det er sådan, jeg, jeg, jeg er ikke sådan en super stor fan af, jo, graffiti kan godt være pænt, hvis det hvis det, det er rigtigt. Jeg kan også godt lide politiske budskaber til det, men i forhold til tax, for eksempel. Jeg hader tax. Jeg synes, det er det grimste, der Altså, og det er sådan en, betonmur der, den indbyder bare til grimme tax. Hvorfor ikke gøre noget godt ud af det? Altså, i gamle dage, når man byggede ting ud af kampesten, du ser sådan noget som Christiansborg, sådan nogle smukke bygninger, der. er kongelige bibliotek, smukke bygninger. Så det er bare noget andet. Altså, og der, der vil jeg sige, der, der skulle man gøre mere ud af det. men det er selvfølgelig også, hvis det er de private folk, der bygger det, og man vil spare nogle penge og sådan noget, så kan jeg også godt forstå det, men, men der er for meget stål, og der er for meget beton. Øhm, men, men vores spørgsmål var jo egentlig, bliver der bygget for mange højhus i Københavns Kommune? Nu kommer vi lidt ud sådan subjektivt, øh, hvad, hvad vi synes, der er pænt. Jeg synes slet ikke rigtigt, at der bliver bygget nogle højhus, Lars. Øhm, der bliver bygget ja, det gør lidt der jo ikke. I Ørestad og, og ude, på Ammer og ude ved Kastrup og sådan noget. Og det synes jeg er fint, at det er jo det er. Jeg kunne ikke tænke mig, at det skulle være inde i midten af byen. Jeg er ikke interesseret i, at... At, at ja. Igen øh, vil jeg bare angribe præmissen fra min, min side, fordi den her test er jo ikke designet sådan en anarkist som mig. Jeg vil jo i virkeligheden ikke bestemme, om der skal være højhus eller ej. Jeg vil bare give folk mulighed for at udfolde sig på den måde, de nu finder bedst øh, på deres egen ejendom. Så jeg har lige, øh, egentlig ikke nogen sådan speciel stærk holdning til det, andet end jeg godt vil have noget ejendomsret, og jeg godt vil have, at folk de bestemmer, øh, hvordan byen skal se ud, så ned fra op, ikke op fra ned. Så... Øh, Ja, igen, det er sådan lidt et øh, en svær test at tage for mig, fordi jeg sådan skal gøre lidt vold på mine grundlæggende principper, og jeg skal sådan begynde at leve mig ind i hvordan almindelige mennesker de tænker. Ja, men for mig der er det bare et spørgsmål om, at det vi har inde i København, jeg synes jeg er pænt som det er, øh, overvejende pæn. Jeg synes ikke, det vil give. Jeg synes det ikke, det vil jeg kan godt lide, at København har sin gamle charme. Jeg elsker at gå ned ad gammel strand og gå og kigge på, hvor fiskekonerne har stået. Og altså det er den slags øh, vær der jeg rigtig meget, jeg kan stå ved det samme udsyn øh, ved, øh, ved, øh, ved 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 øh, hvad hedder det? Øh, Højbroplads. Altså og så tænke på, ja. okay, dengang at øh, byen brændte, der lod man øh, lod man pladsen stå øh, for at lave et brandbillede. Altså den slags ting kan jeg godt lide, at det ligesom er der og at hvis der fandtes en tidsmaskine, så kunne jeg rejse tilbage og så kunne jeg stå. Øh, på strædet og kigge på nogenlunde samme bygninger. Double, øh, for, for, så. så, så på den måde registered. synes jeg, at det er, det spændende. Og jeg er ikke interesseret i, at det skal være sådan noget New York-agtigt storby eller andet. Men jeg har det helt fint med, når man bygger nye områder, når du så ser på sådan noget øh, Ørsted Boulevard for eksempel, som jo er meget øh, min verden er meget kold, men det er jo meget moderniseret i hvert fald. Og der er det fint for mig, at de bygger lige så højt op. Jeg tror, Crown Plaza er vel. Jeg ved ikke hvor mange etager, men det er en meget stor bygning, og det er mange af de andre bygninger, der er rundt om os. Det passer mig helt fint, at de er store, fordi det er noget nyt, og det er noget andet, og det er et nyt kvarter, og det er en, et nyt område. Så hvis man vælger at gøre det der, så kan det da ikke genere mig det mindste. Men, men inde i midten af byen, der skal der ikke være nogen store høje huse. Det synes jeg simpelthen er for grimt. Jeg kan sagtens se din pointe, og jeg synes også godt om det, det gamle København, men jeg vil ikke bruge politisk magt til at gøre verden som jeg gerne vil have den. Altså hvis, selvom jeg måske har lyst til at bruge på sådan noget der ligner Frilandsmuseet, så er det ikke noget som jeg kan tvinge andre til at deltage i. Øhm, så vi hopper ind og svarer på den, hvad øh, bliver dit svar her? Der øh, bliver bygget for mange huse i Fuldstændig. Hvad siger du? Uenig. Helt til venstre. Helt, helt sur. Jeg tror nærmest kun, at jeg har været sur den her test indtil videre. <laughs> okay. Enten sur eller lidt sur. Okay. Det jeg... meste af stederne har jeg været helt sur. Jeg er et sted mellem lidt sur og lidt glad. Øh, Ganske enkelt, fordi at, <laughs> at jeg synes jo ikke, at der bliver bygget for mange. Jeg synes bare ikke, at der skal bygges for mange. Lige nu bliver der jo ikke bygget for mange højhus i København overhovedet. Øh, men jeg er heller ikke interesseret i, at der kommer til at blive bygget for mange. Så jeg tror, at jeg vælger at kalde den for lidt sur. Og så hopper vi videre til den næste. Det skal være muligt at få tilskud til at passe sine børn hjemme som alternativ til daginstitutionen. Og der er jeg ret hurtigt til at kunne svare, men vi tager den alligevel lige, hvad Danmarks Radio siger. Imod, hvis forældrene ønsker at passe børnene hjemme, er det deres valg. Og kommunen skal derfor ikke betale forældrene for det. Pengene bør i stedet gå til flere pædagoger og bedre daginstitutioner. Det er et meget sjovt argument imod. For daginstitutioner er ikke det ideelle valg for alle familier. Kommunen skal støtte op om alternativer som f.eks. hjempasning, hvilket også vil afhjælpe manglen på pædagoger. Vil du starte, eller skal jeg starte? Jamen, øh, skal vi øh, lade dig starte, så kan jeg jo altid øh, komme øh, min sure holdning bag. Okay, min sure holdning starter vi med. Så pengene i mod, der står der pengene bag i stedet, gå til flere pædagoger og bedre daginstitutioner. Nej! Nej, det skal de ikke. Hvad er det for noget tåbeligt noget at skrive? Og så er det sådan, okay, kort og lang er. Forældre skal ikke have penge for at passe deres egen børn. Kommunen skal ikke have noget med det at gøre. Mit, hvis jeg har nogle børn, så er det mig, der håndterer mine børn. Så er der ikke nogen kommune. Så uanset, om man så siger, man så, betaler, så betaler jeg penge til daginstitutioner. I min verden, og nu kan det være, at, at jeg kommer til at sige ting, som du allerede som du også mener, men der burde det jo være privatiseret. Der burde jo være en eller anden form for konkurrence i daginstitutionerne, så man kan have bedre daginstitutioner. I stedet for, at alting bare ligger på den her, Når man uanset hvad vi gør, så kommer vi til at få penge alligevel. Det kommer ikke til at få noget til at blive bedre. Det tror jeg simpelthen ikke på. Så, så jeg... For mig at se, så synes jeg, at det er helt forkert, hvordan de siger øh, imod, at, at pengene bør gå til flere pædagoger og bedre daginstitutioner. Mm -mm. Nej, det, det, det skal det ikke. Vi skal slet ikke betale penge for daginstitutioner. Det hele burde være privatiseret. Øh, så, så jeg er. Øh, så, så, så spørgsmålet er, at det skal være muligt at få tilskud til at passe sine børn hjemme som alternativ til daginstitutionerne, så er det en svær ting for mig at svare på, fordi at, at ja, man skal have mulighed for at få de penge tilbage, som man har spyttet i kassen, men samtidig med det, så er det også et meget nej, for jeg er slet ikke interesseret i, at kassen eksisterer. Din tur. Lars. Jamen, øh, jeg kunne nærmest bare lukke forbindelsen, fordi du mener jo nærmest det, jeg mener. Så, øh, du mener jeg det, prøve prøve at... jeg mener, Lars? Øh, ja, vi mener det hinanden, mener lige på det område her i hvert fald. Jeg synes også, at det er et, øh, det er et lidt rådende spørgsmål, øh, fordi jeg mener jo, som du også siger, slet ikke, at kommunen skal have noget med det at gøre. Så jeg vil jo gerne have det sådan, at øh, man kunne få en skatterabat. Hvis man ikke brugte kommunens tilbud, så siger Nå, at du har tre børn, øh, I passer dem selv, øh, så I bruger audio -capture, not tilbud om øh, passning og den slags ting, så selvfølgelig får I de penge tilbage. Øh, og så ud over det, så har der jo været på tale, at øh, jeg tror det var liberal Alliance der gerne ville have gjort det sådan, at man kunne, altså, at man kunne give hinandens, altså ægtefælderne kunne give øh, den anden ægtefælde skattefradraget, sådan at hvis mor gik derhjemme, så brugte hun jo ikke sit fradrag, fordi hun tjente ikke nogen penge, så kunne hun give fradraget til far, sådan at far han kunne få et større skattefradrag, sådan at de kunne beholde flere af deres egne penge. Øhm, øh, og, og, det hældte med Frederiksen jo med det samme ned af brættet, fordi uha, det kunne simpelthen ikke øh, passe, at øh, at man ikke bidrog til velfærdsstaten. Og det var noget med ligestilling også, at hvis, hvis kvinder havde bedre mulighed for at gå hjem, så ville det jo være et angreb på ligestillingen og, og altså sådan nogle totalt tåbelige øh, øh, sammenbrændte ting. Så øh, jeg synes, det skal være muligt at få skatterabat, og det skal være muligt at give hinanden, øh, altså give den anden ægtefælle øh, øh, ens fradrag, men at gør det til en, en skatteyderpligt at betale til, at lillemor kan gå derhjemme og passe børnene. Nej, det skal det ikke være. Og så bliver det også bare misbrugt af alle mulige øh, lykkerider fra alle mulige varme lande, der så kommer op og passer børnene hjemme og får penge for egentlig at have børn. Og man skal ikke have andres mennesker for at passe børn. Man skal fandme passe sine børn selv for sine egne penge. Og det er ikke noget, andre skal blandes ind i. Så øh, jeg er også fuldstændig, Uenig her, og jeg tror egentlig, det er, hvis øh, de selv skulle øh, gætte, så ville de tro, at sådan nogle liberalister, de ville jo være enige, fordi øh, man skulle øh, kunne få sine børn ud af daginstitutionerne, men de har bare ikke helt forstået øh, meningen med, at man skal beholde sine egne penge, og man skal ikke have andres penge. Så uenig. Helt uenig. Godt. Øh, det skal være muligt at få tilskud til at passe sine børn hjem som alternativ til Uh, der er institutioner. Og ja, igen, så siger jeg jo også, at, jeg, for, at jeg, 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 synes, det er lidt svært, fordi at, jeg mener jo at i virkeligheden, altså, du ved, for, for det, det, passer jo i bund og grund til begge sider, for jeg synes slet ikke, at det skal være der. Men jeg ender nok også på helt uenig, fordi at det er, fordi hvis jeg svarer enig, så vil de tænke, at jeg er glad for enhedslisten. Altså, så, så fordi at, det, det, er min måde at forstå spørgsmålet på, vil ikke være det, som de ligesom øh, øh, tænker. Så, så, jeg er nødt til at sige, at jeg er helt uenig. Spørgsmål nummer otte, der skal investeres mere kulturlivet i kommunen end i dag. Argumenterne for imod. Imod, der bliver skrevet, det bør ikke være kommunens opgave at sørge for, at kulturlivet blomstrer. Det bør være op til borgerne og lokalsamfundet selv. For kulturlivet er en grundlæggende forudsætning for et stærkt og sammenknyttet lokalsamfund. Bedre kulturelt tilbud kan samtidig gøre kommunen mere attraktiv at bo i og betyde større tilflytning. Der er vi vel rimelig øh det formoder jeg er vi... rimelig enig i at være uenig. Uh, ja, det ved jeg ikke helt, uh, hvad du er. Men altså, jeg synes bare, at selve spørgsmålet og, og måden det er stillet på, at de bruger ordet investere. Når man investerer noget, så får man et afkast. Og, og det er jo ikke et spørgsmål, om man investerer i kultur. Man bruger penge på at give til alle mulige kunstnere og sådan noget, men at kalde det en investering, det er sådan lige flot nok, synes jeg. Så øh, jeg kan jo. Øh, ikke øh, til særlig stor øh, overraskelse for, for særlig mange mennesker sige, at jeg er fuldstændig imod, at øh, man bruger Øh, skattepenge på kultur. Hvis man vil have kultur, så må man selv punkke ud. Om det så er kongelig ballet, eller det er Michael Bay-actionfilm med, med transformer, der slås med bygninger og sådan noget. Det må, de, øh, det må, de selv, øh, det må man selv øh, bruge penge på. Øh, det er ikke noget, andre mennesker skal blandes ind i. Så øh, den får også en stor fed uenighed for mig. Øh, kommunen og staten skal blande sig fuldstændig udenom mit kulturforbrug. For mig der er den uenig, let uenig, for jeg er, ikke, jeg er ikke helt uenig, for der er nogle ting, som As jeg WB godt kan lide, audio capture not registered. at der sker, når jeg spytter i kassen. Øhm, og det vil være... Jeg synes, og der kan jeg godt forstå, at, at, at du ikke er enig i, hvordan det så bliver sat op. Men, men jeg vil sige sådan noget som for eksempel, at, at der nede af strået bliver pyntet op med noget græn på lygtepælene, eller at der bliver lavet lidt uh, julestemning uh, i julen, eller at man... Uh, at man har uh, altså det, den slags ting er jeg er jeg med på men så til gengæld, fordi det jeg mener med kultur det kan jo også sagtens være, ligesom vi snakkede om før med at der så skal komme MTV Music Awards eller uh, MGP uh, hvad hedder sådan noget, uh, Eurovision Song Contest skulle komme til byen og sådan noget. og det er jeg helt uenig i, det, det synes jeg er helt håbløst fordi det er en åndssvag sådan en, du ved Altså, det, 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 når lige snart den begynder at lugte af, at nu kan politikerne komme til VIP-fest og stå til receptioner og, øh, og, og, stå med små pindemader sammen med øh, ham, den skækkede dame, der vandt med øh, Melodi Grand Prix på et tidspunkt, så, så, er, det, så er det en selfie-mulighed, og så bruger man andres penge på at få sin egen selfie-mulighed, det synes jeg er åndssvagt. Det, det, det hader jeg virkelig. Jeg synes, det er åndssvagt. Men, øh, men ting, som, som vi ikke lægger mærke til, men som jeg synes er hyggelige, altså, det, det nogen, den slags ting. Så jeg delvis, du er delvist uenig, men lad os, øh, Lad os øh, hoppe videre. Så du siger er helt uenig, og jeg siger delvist uenig. Så kommer vi til næste spørgsmål, Lars. Kommunen skal, bes, øh, kommunen skal benytte sig af mere frivilligt arbejde på plejehjem. Argumenterne for og imod er, imod, der er risiko for et frivilligt arbejde på plejehjem, vil betyde, at der spares på de faste ansættelser. Der bør afsættes penge nok til, at plejehjemmene kan løbe rundt for Frivillige på plejehjem er med til at skabe en højere grad af nærvær og tryghed hos de ældre, samtidig aflaster de frivillige plejehjemmets personale, så de kan yde bedre service til de ældre. Mm. Mm. Vil du tage den først? I, i, igen, øh, så er jeg nødt til sådan at lave sådan noget pragmatisk gymnastik ind i hovedet, fordi jeg vil have det hele var privat til at starte med. Så jeg kan godt se øh, argumentet imod, at man betaler verdens højeste skat, og så bruger man for arbejdskræft med det. Hvis man har verdens højeste skat, så bør man vel også kunne øh, ansætte folk øh, på almindelige almindelige lønmoder øh, Altså, Det er lidt underligt, at verdens største stat ikke har ressourcer nok til at drive kerneydelser i velfærdsstaten uden at skulle ansætte frivillige. Øh, altså ulønnede arbejdere, så det kan jeg godt se argumentet for, men altså igen, hele skidtet skulle bare privatiseres, sådan at der kommet noget konkurrence, og så at folk bliver ansvarlige, og ved, at de på et eller andet tidspunkt bliver gamle og plejekrævende, så de opfører sig mere fornuftigt og sparer op til deres alderdom, sådan at de også kan få pleje, når de bliver gamle, og ikke bare bruger råb og stop, og så siger de, når fordi jeg har betalt skat et helt liv, så er der nogle andre skatteydere, der skal betale for mig, Øh, når jeg bliver gammel, det synes jeg er øh, sådan at læne sig op af noget øh, uansvarligt, og det vil jeg rigtig gerne slippe for, så mit endelige svar er, privatisere hele lortet. Og, og når, jeg er jo også enig i, at det skal privatiseres, og, og bare lige så, altså, jeg, jeg tror nogle gange, at, at folk tænker, når, når der bliver sagt privatisere plejehjem, at det så vil sige, okay, så kræver det, at du arbejder og bliver rig, for du har råd til det, og det er jo ikke ens betydende med det, det er jo egentlig, at man, man kunne godt i en verden, hvor plejehjem blev privatiseret, så kunne man godt Igennem sit liv, ligesom man betaler til øh, en pensionsopsparing i Nordnet, eller et eller andet, mm. andet så kan man godt betale til, at man så er medlem af et plejehjem fra start af. Altså ligesom du betaler til at være medlem af Danmark, eller øh, en forsikring til, hvis der, der bliver ballet en rode, eller et eller andet den stil. Og øh, så, så det er ikke ens betydende med, i min verden i hvert fald, at hvis man privatiserer plejehjem, så vil folk ikke have råd til det. Så er det bare et spørgsmål om, at man selv prioriterer, hvor meget vil jeg lægge til side hver måned, indtil jeg skal på et plejehjem for at have den mulighed åben for mig. Ja, præcis. Så, så, er man sådan, så kan man selv bestemme ved jeg satse på at bo på et vanvittigt fint plejehjem, og så betale meget mere til det mit arbejdsliv, så jeg måske ikke får glæde af de penge, jeg tjener lige nu og her. Eller, eller hvordan vælger jeg? Der kommer sådan en vis frihed i det, når man skal vælge det selv, Og man kan også være meget mere ansvarlig. Man ikke bare læner sig tilbage og siger, nu de er det jo politikerne, der skal sørge for mig, når jeg bliver gammel. Og det er jo også, at det viser sig jo gang på gang, at det, når det er politikerne, der skal sørge for en, når man bliver gammel, øh, så får man en elendig behandling. Altså, vi har jo alle sammen set eksempler på, hvordan plejehjemmene bliver drevet, at de, de, de gamle, de ligger med, med fyldte blæger, og bliver behandlet på en, en meget uværdig måde, og alle den slags ting, så det vil jeg da rigtig gerne slippe for, øh, og jeg tror da også, at de fleste mennesker, hvis de tænkte sig om, vil tænke, har jeg lyst til at, at være i politikernes vold, når jeg bliver gammel? Altså, de, kan jo, de, de mange mennesker kan jo ikke bruge andet end det politisk bestemte behandlersystem, og der er de jo fuldstændig underlagt, hvad politikerne lige synes i den her valgperiode, om man skal have meget pleje eller lidt pleje, eller et bedre ugen eller to bedre ugen og sådan noget. Det vil jeg da være vildt nervøs for som gammel øh, at det var mennesker som Mette Frederiksen og, og øh, Pape Poulsen, der bestemt om jeg skulle bade en eller to gange om ugen. Det vil jeg egentlig godt selv have en indflydelse på. Det er også med nuværende struktur, det var jo se sådan noget, det der plejer hjemme op i Helsingør, hvor der var en svensk-somalisk mand, tror jeg det var, jeg var faktisk ikke rigtig husker men jeg tror det var sådan det var, hvor jeg, som havde så og filmet en gammel dame, og en dement gammel dame, som ikke rigtig forstod, hvad der foregik, hvor han havde sagt alt muligt grimt på engelsk. Ja. Og da jeg så det, der gik jeg bare fuldstændig i sådan Bundok mode hvor jeg tænkte, ham der... Altså, jeg kan slet ikke forstå, hvorfor han eksisterer. Jeg kan, slet, jeg kan ikke se eksistensgrundlaget for ham lige nu. Øh, han blev så heldigvis også fyret. Og... Men det er jo igen et tegn på, at altså, hvis det var privat, så kunne man også finde nogle steder, hvor man kunne sætte prisen op. Altså, der er jo private plejehjem, og der er også øh, mm. jeg har selv erfaringer med private plejehjem, som er rigtig gode og dygtige personale og sådan noget. Men hvis, hvis, hvis et plejehjem er privatiseret, så kan man sætte prisen op, og de kan have flere penge, de kan være bedre til at råde over de penge, de har, og så kan de folk, som ikke er sådan en fucking idiot, øh, som kommer, og, og, og altså, da, jeg synes virkelig, at øh, jeg tror, jeg har lidt et svagt punkt, i forhold til, at man skal behandle mennesker pænt, og særligt mennesker, som måske er øh, i en mere sårbar position, og øh, mm, så, så så den slags, men man så hyres nogen ind, og, og min, jeg har jo selv familie, som der har haft hjemmepleje på besøg, og, og jeg har kommet med, det kan være, jeg ikke ikke kommet med historien, stor, men nu kommer jeg med den. der er et tidspunkt, en dame som kom ind her. Øh, og hvor at hun råbte og skreg en af dame. en stor dame fra et afrikansk land som talte med tyk afrikansk aksent. Og øh, og hun råbte og skreg min farmor. Øh, og jeg var bare sådan for hun vidste ikke at jeg var der. Hun vidste ikke at jeg sad ind i stuen. Og jeg var bare sådan det kan jeg ikke altså det kan jeg, det kan jeg slet ikke øh, Altså, det kan jeg ikke jeg, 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 jeg slet også, ikke acceptere det. Altså, jeg havde lige ved at ryge hovedet af ind. Altså, jeg synes, det var helt forkert. Da hun så så mig, sådan, åh, oh, du har også nu, ja, ja, ja. Det var sådan lidt, ja, det er, jeg synes, så små okay, og og... Øh, ja, og, og for det. fremtiden, så ved du ikke, om jeg sidder inde i det her skab, når jeg kommer, så øh, det må du lige tage hensyn til. Ja, så, men, øh, så, men spørgsmålet er, fordi vi kommer til at øh, køre i øh, en hel aften, hvis ikke vi forklarede øh, forklarer nogle af de her spørgsmål. Spørgsmålet var, Kommunen skal benytte sig af mere frivilligt arbejde på plejehjem. Og ja, det synes jeg helt klart, at de ikke skal være bange for. Og det siger jeg, fordi at de frivillige mennesker er... Jeg ved, at ja, i min verden, der synes jeg, at det skal privatiseres. Men jeg ved også, at de har fucking meget at se til, de mennesker, der arbejder der. Så hvis der kan komme noget frivilligt, noget endnu mere frivilligt, desto mere frivilligt, desto bedre, er mennesker, der kan sidde og holde folk med selskab. Og det er i bund og grund bare selskab og omsorg. Øh, eller omsorg i form af selskaber. Altså man simpelthen sidder og spiser med øh, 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 beboerne på plejehjemmet, at man øh, måske har lyst til at gå en tur. Altså det er en ting, som du køber As dig til på en ekstra god tur. Not det får registered. du ikke på, øh, på, på øh, kommunale plejehjem. Der kan du ikke få en ekstra god tur øh, på samme måde. Så, så ja, frivillige. Øh, der skal være lige så mange frivillige, vi overhovedet kan få ind på plejehjemmene. Øh, og, og der kan jeg også godt lide den sådan kultur med, at man øh, gør mere for at yde frivilligt arbejde. Det gør vi ikke i Danmark på samme måde. Øh, der, der, der forventer vi lidt, at der skal nogle penge til, det kan jeg også godt forstå. Men, øh, men jeg kunne godt tænke mig, at der var en mere den der sådan, næste kærlighed, jeg nogle gange ser mere i andre lande, end jeg synes, jeg ser lige herhjemme. For første gang siger jeg en lille enig, men egentlig har jeg bare lyst til at springe spørgsmålet over, fordi at det passer så dårligt ind i mine politiske øh, præmisser. Så jeg er lidt enig for så en afvækst. Øh, så har vi... Øh, skal vi lige tjekke ind med chatten i Det er lang tid siden, vi har tjekket ind med den. Når jeg har så er mange er ting, fanden. jeg sidder og kigger på på samme tid. Jeg sidder bare her og laver ingenting. Jeg sidder kun og koncentrerer mig om testen. Du, du sidder med kommandobunkeren. Vi ja, har Nicolas Pil Sender 50 kroner. Skriver stem på Lars. Det er en rigtig stem på Lars. Så har vi, og tak for de 50 kroner. Så har vi um, Thomas Birkholm. Sender 50 kroner. Skriver, jeg har en mistanke om, at uh, kassearkitekturen har noget at gøre med Agenda 2030 og New World Order. Det har jeg ikke nogen mistanke om. Men tak for de 50 kroner. Um, og ja, nu beklager hvis jeg lige sidder og smasker. Det kan jeg sætte er et par. Nå, men, øhm, men i hvert fald, vi rykker videre til næste her. Øhm, Kommunskaden i København skal sænkes. Skal vi ikke bare tage den ret hurtigt? Jeg er enig. Hvad er du? Det, det er noget, jeg kan svare på uden at skulle hoppe ind i sådan en pragmatisk diskussion. Ja, ved du hvad? Jeg er så enig, jeg har lyst til at trykke en kilometer til højre for enig. Skal vi lige se, hvad de egentlig synes, der kunne være imod. De kommunale ydelser er afstemt i forhold til skatteindtægterne, så hvis man tænker, at skatten kommer det til at betyde mindre velfærd. Ja, det er jo, og det er jo også noget fis, fordi at det viser sig jo, at lande, hvor der er markant lavere skattetryk, man stadigvæk har en velfærdsstat, der kan man stadigvæk få lige så gode eller bedre ydelser i Danmark. Så flere penge er ikke med mere velfærd, flere penge er bare lige med mere fluff, dyre ydelser og mere spild på alt muligt idiotisk. Øhm, og så har vi øh, vores lytter Wall Street, der skriver, øh, like lige med afsnit i morgen. Der er kun 221 likes, vi skal op på 500 i morgen. Det er rigtigt. Får vi, 500 likes ind i, oh, får vi 500 likes ind, ind i morgen, så uh, laver vi faktisk et afsnit med i morgen. Så uh, hopper vi ind du er i er uh, en trygheds, clickbaiter uh, af den anden verden, Alexander. Dele af Ali sender 50 kroner. Fedt koncept i dag. Tak, dele ærligt. Uh, godt, vi hopper videre til det næste Bom, spørgsmål. Uh, kommunen skal investere mere i lite idræt, opdyrkning af talenter. Der er jeg helt uenig. Hvad er du, Lars? Jeg er helt uenig. De skal sætte skatten ned, og så lade de her talenter og de her mennesker... Øh, selv bestemme, hvad deres profession vil være, og finde nogle sponsorer og sådan noget. Så ja. Jeg er uenig, kommunen skal ikke give øh, noget som helst til folk, der har lyst til at dyrke sport. Københavns Kommune skal modtage... Skal... Ja, undskyld. Ja. Jeg har hoppet videre til næste. Ja, hvis du ikke er færdig, så rund du bare af. Nej, altså, ja, det, det er jo ikke nogen overraskelse for nogen. Øh. Lad folk være i fred. Vi skal hverken forhindre dem i at dyrke sport, eller give dem penge for at dyrke sport. Det må de selv bestemme. Jeg er enig øhm, med dig. Jeg er uenig med, at de skal have flere penge. Næste spørgsmål. Københavns Kommune skal modtage flere flygtninge end i dag. Der er jeg fuldstændig uenig, og det er fordi, at det er på en eller anden underlig måde... Altså, for det første, så synes jeg, at vi har et helt åndssvært... Og nu kommer vi ind i en lang rain, kan jeg mærke. Men, men jeg synes, at vi har et integrationssystem, som er fuldstændig knækket i stykker. Så hvis vi har valgt at tage imod af mange mennesker, som systemet hvis, hvis, hvis de mennesker, der styrer systemet, har valgt at tage imod det, men det system ikke kan bære en, en underliggende integration af de mennesker, så vil det da være fuldstændig hul i hovedet at begynde at invitere flere mennesker ind. Så, så, hvis, øhm, så hvis, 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 hvis præmissen er, at, øh, at Københavns Kommune skal modtage flere flygtninge øh, i dag, og at det, er, at det skal være under samme... Øh, ja, nej, altså, hvor, hvor kommer de flygtninge fra? Not er det folk, som vi ved, øh, kan jeg klare sig selv? Eller er, det, er det bare sådan... Og det er det jo aldrig, når det er flygtninge. Så er de, de mest uegnede mennesker til at bo i København, man overhovedet kan forestille sig. Så vi har set, hvad, hvad en øde indvandring fra den slags lande gør, og når man først har set det, så, så kan man ikke begå som vittighed sige, at, Danmark, eller at Københavns Kommune skal modtage flere flygtninge. Øh, enten er man ond, eller så er man dum, hvis man svarer, at man er enig i det. Øh, så jeg har naturligvis sagt uh, uenig, fordi jeg synes hverken, jeg er dum eller ond. Ej, jeg altså synes, altså det er det så håbløst. Altså, det er sådan, og hvis så, at vi har, lad os sige, nu kom der tusind afghaner, så skal de ikke sættes i København. Så skal de ud i, så skal man finde ud af, okay, hvor er der mega lav uh, ratio i forhold til uh, uh, anden etnisk etnicitet. Altså, så skal, man, så skal man sige, hvor mange er der i Nykøbing Falster lige nu? Hvor mange, du ved, hvor, hvor mange er der i uh, alle mulige andre steder, men København er fuldstændig ikke i stand til det overhovedet. Um, så, så jeg synes det er det er meget sundt og fornuftigt, hvis man skal integreres i Danmark, at det så også er hvor der er ressourcer og evne til det. Og det vil sige det skal ikke være der skal være en lang kø til til det der, skal være der skal ligesom være ja, mulighed for det. Men ja, vi er jeg... et, et hårdbøst et, alt alt projekt, og der burde virkelig komme meget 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 færre øh, mennesker fra de varme lande til Danmark i det hele taget, øh, fordi vi har set hvad der sker når der kommer mange mennesker fra de varme lande til vestlige lande. Det er aldrig godt. Men, men hvis spørgsmålet havde været sådan, øh, Københavns Kommune skal have en reform på integrationssystemet, så ville jeg sige ja. Altså så, at der skulle virkelig laves noget om, og så går klar over, at at overvejende så så er det også du ved, nå, men, hvor, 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 hvorfor skal vi blande os i det her? Men nej. Nu har vi sagt ja til, at modtage en hel masse mennesker, og der er en hel masse mennesker, som ødelægger det for andre. Altså, jeg ved, der er masser af velintegrerede mennesker fra alle mulige andre lande. Men, øh, men, de kommer SWP til at leve rimelig dårligt, fordi der er en stak mennesker, som, øh, som, som, som gør, er rigtig, rigtig mange mennesker, som gør det rigtig dårligt øh, for dem. Så, men, men lad os hoppe øh, hurtigt videre. Og igen, jeg beklager, at der er en eller anden lyd, der er i baggrunden en gang imellem. Det øh, fikser vi ind i morgen, hvis vi kommer op på øh, 500 likes. Wink. Øh, godt. Københavns Kommune skal modtage flere flygtninge end i dag. Øh, nej. Stor uenighed herfra. Næste spørgsmål. Ældre, ældre skal tilkøbe ekstra service på det kommunale plejehjem. Jeg ved, hvad jeg mener. Ved du, hvad du mener? Jeg tror, at vi begge to ved, hvad hinanden mener. Men prøv at læse imod her, hvilket der jo er en af de her almindelige velfærdsargumenter, og sådan de her egalitære, tåbelige lighedsargumenter. Det er, at skriver, at alle skal tilbyde den samme pleje på kommunal plejehjem. Muligheden for at tilkøbe ekstra ydelser vil skabe ulighed i plejen, og betyder, at der bliver gjort for. Mellem beboerne? Ja, selvfølgelig bliver der gjort forskel mellem folk, der har forskellige øh, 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 økonomiske ressourcer. Det er jo ligesom at sige, at øh, hvis man har mange penge, så må man ikke købe en man skal køre i en Ford, øh, en Ford Fiesta. Det er jo totalt idiotisk, bare fordi man er blevet gammel, at man så lige pludselig ikke må have mulighed for at prioritere på en anden måde end andre gamle. Det kan også godt være, at der er nogle gamle, der siger, at jeg vil ikke have flere ydelser, men jeg vil gerne give flere penge til mine børnebørn eller et eller andet. Øh, og det, ja, det er ren og skær kommunisme det her, så selvfølgelig skal man da kunne tilkøbe alt det, man overhovedet har lyst til på et kommunalt plejehjem. Selvfølgelig. Altså 100 procent. Øhm, og der skal være mange muligheder for det. Øhm, men et kommunalt plejehjem burde jo. Ja. Men så jeg er fuldstændig ældre øh, skal kunne enig. købe ekstra service på kommunalt plejehjem. Jeg er helt og aldeles enig. Så øhm, skal vi være sikre på, at jeg er koblet ind på det rigtige. Yes. Investering i kollektiv trafik haster mere end udbygning af vejnettet. Lad os tage nogle argumenter for imod. Imod flere og flere vælger bil frem for busser og tog, og samtidig skifter flere til elbiler. Den voksende mængde af biltrafik gør, at bedre og flere veje haster mere end kollektiv trafik. For mere kollektiv trafik er både godt for klimaet, og det hjælper på udfordringerne med mangel på Hvad tænker du, Lars? Er investering i kollektiv trafik vigtigere end udbygning af vejnettet? Jeg tænker, at dem, der betaler mest til øh, til øh, den internationale eller den øh, infrastrukturen i, i Danmark, skal øh, bestemme mest over hvad øh, pengene bliver brugt til, og der må man altså sige, at privatbilisterne de lægger en kæmpe, kæmpe, kæmpe sjat penge, de betaler øh, en del gange flere øh, til. Øh, vejnettet end der egentlig bliver brugt Altså man, man pelser privatbilisterne Og bruger pengene på alt muligt andet end På privatbilisterne Så nej jeg er øh, fuldstændig øh, Af den overbevisning At man skal give øh, Privatbilismen det den betaler for Og det er dem der betaler gildet Så øh, man skal fokusere mere på privatbilismen End på alt muligt mærkeligt kollektiv trafik øhm, Jeg kunne godt tænke mig At øhm man investerede med i den kollektive trafik, hvis man også åbnede det op for andre aktører end DSB. Mm, ja, gerne. altså, hvis det er på markedsvilkår, så må man da gøre lige, hvad man vil. Og det er jo det, der er helt håbløst lige nu, at det er DSB, der kører rundt og laver det hele. Altså, du <laughs> kan se sådan noget som Flixbus, hvor godt det går for Flixbus. Jeg har ikke kørt i... Jeg har ikke kørt... Jeg har ikke kørt i tog i... Øh, jeg har kørt i tog, siden jeg kom tilbage fra Interrail. Jeg tror jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg har kørt i tog, siden jeg kom tilbage fra Interrail. Det er altså ved at være et par måneder siden. Og det er sådan en... Det, det, øh, det er jo det er fordi, at jeg kørte i Flixbus. Det er fordi, at der er en privat aktør, der kommer ind, og så kan gøre noget, der er billigere og noget, der er bedre. Jeg vil hellere have ja, et fliksbus, så... at der var et Flixtrain, som kunne køre mig hurtigere frem. Men det kan de jo ikke, fordi at... De, ja, fordi ja, det, uh, DSB har jo de facto monopol på banenettet i Danmark. Så udvikling. ja, ja. Udsæt det, den kollektive trafik for noget konkurrence. Mm. Og, og så vil man nok se, at der bliver skabt nogle løsninger, der er meget bedre, end hvad DSB og Danmark de kan nå sig sammen til. Så øh, her, der er investering kollektiv trafik, som mere Der vil jeg jo så også sige, vejnettet, tror jeg også på en lang bane, er mere fremtidssikret. Fordi jeg tror, flere og flere vil få, hvis det bliver åbnet op på en eller anden måde, at man så tillader, at man må køre øh, i selvkørende biler. Altså bilerne bare kører sted selv, og så kommer det jo til at være at det, er der man er. Altså, så øh, umiddelbart, så, øh, så, ved jeg ikke særlig meget om hverken kollektiv trafik eller, øh, eller vejnettet. Sådan, hvad, hvad, jeg ved ikke, hvor ressourcerne bliver lagt lige nu. Jeg aner ikke, hvad Københavns Kommune gør. Øh, men hvis der var noget, jeg helst ville have, der blev lagt noget i, så ville det nok være øh, Vejned. Så, øh, så jeg siger helt uenig. Det gjorde jeg også. Sådan. Så er der offentlige kantiner, skal indføre mindst to kødfri øh, dage om ugen. Lad os prøve at høre, hvad deres argumenter er, fordi det er jo et åndssvagt ting. I <laughs> øh, bør det bør være op til folk selv, at vælge, om de vil spise kød eller ej. Politikere og arbejdsgiver skal ikke træffe den slags valg på de uh, ansattes vegne. Der findes mere effektive måder at nedbringe CO2-udslippet. For kød og kødprodukter er de fødevarer, som giver det største klimaaftryk ved at indføre kødfri i dag, med til at udvikle en mere klimavenlig madkultur. Men også mere, uh, med til at udvikle uh, kommunisme på uh, offentlige kantiner. Altså det er sådan, ja, altså... Kom du ja, mit, mit, svar til det hele, det er bare, det offentlige skal ikke drive kantiner. Slut Men det kan man jo svært ikke svare, så jeg er nok bare nødt til at være uenig. Jeg har ikke spist kød siden 2013. Jo, måske nogle gange, hvis jeg er ude at rejse noget, så har jeg lige spist lidt så kød til min kammerats øh, op. Men der er ad ikke nogen, der skal tvinge folk til det. Jeg har taget den beslutning, fordi det var det, der jeg havde mest lyst til og jeg kan også lave den om, sådan der, hvis jeg har lyst til at lave den om. Men det er ikke en offentlig, der, er, ikke nogen der er ikke nogen offentlig arbejdsplads, der skal, der skal bestemme over for mig, om det er mig, der spiser kød eller ej. jeg tror, hvis det var sådan, det havde gjort, så tror jeg, i alle sådan... Øh, i modstand er jo begyndt at spise på det, sådan noget, altså kød, i, de mad i dag, altså jeg synes det er så tåbeligt, De skal ikke bestemme over det, og det er også to dage om ugen, du er på arbejde fem dage om ugen, så det vil sige næsten halvdelen af den tid, du er på arbejde, der er de bestemte, at du ikke må spise kød. Helt idiotisk. Så jeg synes, det er et skridt ind i kommunisme og at røve hammeren farligt. Så jeg er meget uenig i det, selvom jeg ikke spiser kød. Det næste her er, at det er muligt at spare penge i den offentlige sektor, under Gud over velfærden. Ja, så er jeg enig. Hvad, er Hvad med dig, Lars? Er du enig i det? Ja, men jeg er også enig, fordi uh, hele deres præmisser er jo også sindssyge. Uh, det er jo velfærd at få lov til at beholde sin egne penge, og jeg ved godt, at de her uh, semikommunister, der har lavet testen, mener at kun at velfærd det er noget, der kommer, fordi det Frederiksen er, er uh, rar nok til at give os vores, uh, vores penge tilbage i form af nogle uh, ydelser. Uh, men altså, mit svar er bare, at uh, den største form for velfærd, det er frihed, og det er friheden til at kunne bruge sin egne penge. Så er fuldstændig enig, men hvis man går lidt med på deres præmis, så øh, kan man se fra alle mulige andre lande, der har lignende øh, velfærdsstater, at ting godt kan gøres billigere, uden at det bliver dårligere, fordi der simpelthen er så meget spild i den offentlige sektor i Danmark. Så selvfølgelig kan man øh, effektivisere tingene, og selvfølgelig kan man gøre tingene bedre, uden at det går ud over servicen. Så på alle niveauer er jeg øh, fuldstændig... Øh, Enig med udsagnet, at selvfølgelig kan man øh, spare penge uden at det går ud over noget som helst. Det er også do. Øhm, så jeg, øh, jeg har sagt enig. Næste her spørgsmål 17. Vi er vi nærmer os folkens. Så altså, prøv at høre her. Vi går ikke hjem før vi er færdige. Jeg ved godt, I har fodboldkamp kl. 20.45. Der er vi færdige. Så øh, det, det var bliver jo ingen skrevet. af os, hverken Alexander eller jeg, øh, ser jo fodbold, så vi øh, bliver lige overrasket capture, hver gang, når der er ikke nogen, der at se på, hvad vi laver, fordi der er landskamp eller et eller andet. Men det, men det er skønt, at, at I øh, skriver det til os, fordi at, jeg, jeg så, øh, nu kan jeg ikke huske, hvem der skrev det, men vi har jo vores øh, ytringsbæk Facebook-side, som man også er meget velkommen til at følge med på, skulle, det være interessant. Der øh, havde jeg lagt øh, billedet, vores slumpnævede billede op, og så skrev at vi går på kl. 20, og så øh, en kommentar, der havde skrevet, jamen hvad med fodbold, det er jo kl. 20.45, og så var jeg sådan lidt... Det havde jeg ikke det mindste idé om, at der var fodbold, men det er selvfølgelig rent nok, og det er også derfor, vi ender med at sende kl. 19 i stedet for kl. 20, øh, for at vi lige kunne nå at dække det ind. Så øh, men ja, skriv, skriv det i chatten, hvis vi ender med at gå på, når der er fodbold, fordi til synligheden, så vil folk hellere se fodbold, end de vil se Det er de dage, hvor vi har lavest seertal overhovedet, når det er fodboldsdag. Så lige nu, der, øh, der sidder de fleste af vores, nu øh, har øh, 509, der sidder og ser med lige nu, men, men jeg er sikker på, at vi er også er mange, der sidder og drikker øl på en bar og ser fodbold. Og gøre alle de ting. Skal vi lige tage et par superchats, inden vi hopper videre, Lars? Lad os gøre det. Så lad os, øh, lad os tage her fra A, der sender 17 kroner og skriver, mega enig med Lars, vi skal hjælpe dem i deres land. Uh, og det må være i reference til... Indvandringen, tror jeg. Ja. Så har vi ja. Carl Jung, der sender 100 kroner og skriver, hvis pøblen reelt havde noget at skulle have sagt, ville det vidderligt være ulovligt at stemme. I spiller med en illusion. Rød stue eller blå? Det den samme politik der bliver ført. Øh, ja, til dels, men det er jo det vi finder ja, ud af i, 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 i testen her, altså fordi jeg vil, jo, jeg vil jo skyde på, at vi ender mere øh, liberalt konservativt Uh, ja, men det gør vi jo nok. Det gør vi nok, ja. Ja. Øh, men øh, vi hopper videre her i øh, til næste spørgsmål. Bum, så vi er til flere opgaver den offentlige sektor skal løses af private virksomheder, der er enige hvad med mig, Lars. Ja, sjovt nok, så mener jeg jo, at alle opgaver i den offentlige sektor skal løses af private, så det må jeg jo sige, at det er jeg ret enig i. Offentlige institutioner tager for mange hensyn til religiøse minoriteter. Hvad er det, vi er helt enig der er jeg fuldstændig enig. Øh, offentlige institutioner skal være sekulære, og øh, specielt skal man ikke akkommodere ideologier og religioner, der absolut ikke passer ind i Danmark. Altså, øh, kan I flink øh, nævne islam og halalkød og øh, alle den slags ting. Det skal man ikke øh, give noget rum i, i Danmark, så længe det er det offentlige, der står for det. Jeg ved godt, at det hele skulle være privat og alt sådan noget, men så længe der er et offentligt Danmark, så vil jeg godt have mig frabedt, at man giver rum til ideologier, der, øh, der er direkte skadelige for vestlige værdier. Ja, er jeg, du enig? Jeg, kan ikke, jeg har aldrig kunnet fordrage gris. Jeg synes, det smager det. hele mit liv. Jeg har så lad, aldrig, være, så lad jeg, være med at spise det. Og, men det er det, jeg mener med, at, og så synes jeg, det er fint nok, at hvis nu at jeg gik på en daginstitution, at der så blev enten vist hensyn på en sådan måde, at man fik en madsædel med hjem, og der så blev sagt, vil du være på onsdag, der bliver der spist gris, eller der bliver spist, øh, hvad de der små... Øh, Brussels hedder det på engelsk. Hvad hedder det på dansk? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er det, der gør, at jeg bruger dig her meget. dem er jeg heller ikke så tosset med. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Det nogle små, de ligner små hvidkål. Bitte små ja, kål. Okay. Nå, men hvis nu der stod, øh, at det kom på... Uh, spidskål? På nej, spidskål kan jeg skide godt lide. det er sådan nogle små... Uh, sådan nogle små... Uh, det er også lige meget, hvad de hedder. Men um, de, får, de får mig til at høre. Men, men dem... Um, hvis nu der stod på, på onsdag, der er det eneste, vi skal have Jamen, så vil jeg gerne have at vide, så jeg kan tage hjem. Så på den måde skal der vises hensyn, eller at der kan være en eller anden form for alternativ, hvis det er en rigtig luksusordning. Øhm, og der vil jeg jo så sige, at, øh, at hvis man er øh, øh, ikke er glad for gris eller, eller et eller andet, så, så kunne det indgå ind under det. Men sådan overvejende, så synes jeg, at der bliver vist rigtig mange hensyn. Øhm, så jeg synes ikke, at... Øh tager for mange hensyn. Jeg ved sgu ikke. Jeg tror, jeg, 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 tror, jeg ender på, øh, på, ikke på overglade emoji, men på glade emoji. Der bliver taget mange As hensyn. Og, audio det, kan være, det er det det, er på registered. Øh, det er nok lige lidt over grænsen. Så det der jeg øh, ender med, med min. næste øh, yes, spørgsmål. Øh, det er, jeg tror, at der er en i chatten, der hedder Joe Shipwreck, der skriver Rosenkål, scumbag. Nå ja, Rosenkål. Det er noget, nå, jeg kan godt se, der er sat med mange, der får skrevet Rosenkål. Rosenkål for helvede, grønne rosenkål, rosenkål, Brussels sprouts, rosenkål. Ja, nå, øh, nå men det, er godt. det er godt, at I kan hjælpe med uh, rosenkål. Jeg, jeg var lige i tvivl et øjeblik. Øh, nå, hvor end alting er, så, uh, så har vi videre til næste spørgsmål. Det skal være muligt at tilkøbe ekstra service som enestue og ekstra god mad på offentlige sygehuse. Jeg er enig, hvad er du? Jeg er enig. Lad os markedsgøre det så meget som muligt, sådan at man har et valg, i stedet for at alle bare står sig rundt i den her brune kommunisme, uden at, øh, altså hospitaler uden dynbetræk på dynerne, og, og øh, vægmalingen er ved at falde ned og sådan noget. Altså hvis man kan betale sig fra at øh, få noget bedre, så lad os da endelig gøre det. Men det kunne også være interessant at så få en lavere skattesats, sådan at man ikke er tvunget til at... Et skulle betale en gang for det offentlige, og så to skulle betale øh, for at få noget ordentligt. Altså lad os øh, vælge det ene, øh, i stedet for at lave sådan en, en dobbelt op på betaling, som jo øh, måske kunne blive et, øh, et resultat af det her. Så lad os også endelig få privatiseret det her helt og holdent. Øhm, deres imod, der skriver de, alle skal tilbydes den samme pleje i sundhedsvæsenet. Så det er det samme, Danmarks Radio skriver, som de gjorde med plejehjemmene. Æh, muligheden ja. for at tilkøbe ekstra ydelser betyder, at der bliver gjort forskel på folk, hvilket går ud over de svageste. Men, ja, øhm, de er jo nogle kommunister alle sammen. Ja, tydeligvis. Æm, nå, så øh, så de, kan, de kan rende og hoppe, kan de. Så jeg har sagt, øh, at det skal selvfølgelig være øh, muligt at tilkøbe. Det er positivt, at der i dag er færre, men større sygehus. Jeg er øh, uenig. Jeg synes, det er åndssvagt, at man nedlager sådan noget som Helsingørs sygehus. For eksempel, hvis du bliver syg, hvis nu er du... As der er et andet registered. helt galt, der sker for dig. så, så skal du æder med mig langt fra Helsingør for at komme hen og få behandling. de der supersygehus har tydeligvis ikke vist sig at virke særlig godt. så nej, jeg synes, ikke, at, jeg synes ikke bare, vi skal have fem store sygehus. Jeg synes selvfølgelig, at vi skal have et nærliggende sygehus. Så når jeg har et åbent benbrud i skoven i Helsingør, så skal det ikke tage mig tre timer at komme til behandling. hvad tænker du? Jeg tænker, at jeg for første gang trækker blank og siger spring spørgsmålet over, fordi jeg ved jo ikke, hvordan man bedst driver sygehus. Og det ved det offentlige absolut heller ikke, kan vi jo ret tydeligt se. Så jeg ved ikke, hvad der vil være det bedste, og jeg vil ikke sidde og sige, at det skal være på den ene eller den anden måde, men at markedet skal bestemme om om der skal være mange små, eller der skal være flere store, eller whatever. Jeg ved det simpelthen ikke, ligesom jeg ikke ved, hvad der er den bedste busrute fra København til, til, til Gæsser. Altså, hvor mange sving bussen skal tage på vejen derned. Jeg ved det ærligt talt ikke, det må markedet afgøre. Så jeg springer spørgsmålet over. Ja, hey, orden. Øhm, med jeg skrive og uh, sur emoji. Uh, regionen skal drive flere offentlige læklinikker i områder med lægemangel. Det vil jeg gerne svare på, fordi det, det, det er lidt eller det samme, men her har jeg en ret klar holdning til det, at nej, det, det skal øh, regionen ikke. Hvis man vælger at bosætte sig i et meget tyndt befolket område, øh, så er det jo typisk fordi huspriserne er billige, og, og og den slags ting. Infrastrukturen er ikke så god, så det er billigere at leve der, og sådan noget. Hvis man gør det, så må man samtidig være indstillet på, at servicen ikke er det samme. Så jeg mener ikke, at skatteyderne skal betale mig penge, fordi jeg har lyst til at bo ude i Rolskov. Så nej, jeg synes ikke, at regionen skal drive noget som helst. Hvis man bor i et tyndt befolket område, jamen så er der fordele, og så er der ulemper, og en af ulemperne kan godt være, at der altså ikke lige er en læge så hvad siger du? Helt uenig? Jeg er fuldstændig uenig. Jeg er lidt og uenig. Uh, altså, jeg er enig i det, du siger. Uh, jeg tror bare ikke, at jeg er... Altså, jeg synes også, at der må gerne være, uh, hvis man sådan helt ideelt opsatte, det, sådan at der ligesom var en eller anden, lad os sige, en at du ikke skulle køre i bil i mere end en halvanden time for at komme til lægen. Og det ved jeg ikke, hvor lang tid der er, men du ved, at der ligesom er, at det er placeret strategisk. Øhm... Um det tror jeg vil være meget god sådan en infrastruktur men. Um... Ja, og man, man kan selvfølgelig også godt lave det om med en argument og sige, at når jamen, hvis man alligevel betaler skat, så kan man også godt forlange, at man får øh, noget for, øh, for ydelsen ikke. Så. Man kan også godt se det fra den anden øh, vinkel, ikke? Men altså i virkeligheden så mener jeg bare, at det hele skal privatiseres. Så, så ja det er sådan lidt kedeligt at høre på. Men øh, øh, det er. Det er jo sådan en meget kommunistisk tankegang, at det offentlige skal sådan, Åh, nu skal man også have en bus, der kører helt til yderkanten af Sønderbøvling, fordi der altså er to personer herude, der har brug for at tage bussen en gang imellem. Sådan, det er bare en virkelig dårlig måde at bruge ressourcer på, når folk de vælger at bo virkelig langt væk fra alting. Altså, så kan ting ikke være på samme måde, men giv dem nogle skatterabatter, og så kan de selv bruge deres penge på, på transport eller whatever inden vi øh, hopper videre så kan vi jo lige sige øh, tak for de 50 kroner til Chase, der øh, skriver rosenkål. Tak for de 50 kroner. Øh, godt, jamen altså så hopper vi ned til det næste spørgsmål omstillingen til mere klimavenlig offentlig transport går for langsomt. Jeg aner ikke hvor hurtigt eller hvor langsomt det går. Jeg kan godt lide at der er flere elbusser. Øh, bare fordi at jeg ikke, fordi jeg har rendt rundt i i Beijing og i øh, Uh, Los Angeles og sådan nogle steder, hvor der er, uh, hvor himlen ikke er blå, fordi der er så meget lort i luften. Uh, jeg har ikke en ønske om, at der skal lort i luften i København. Uh, SWB eller Århus, eller bowling eller, eller Roltskov. Så, uh, så, så jeg, jeg kunne godt tænke mig, at det så vidt muligt er, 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 er så, så omstillet som muligt. Men, men jeg tror, at det nemmeste ved i bund og grund ikke nødvendigvis være bussen, der tror jeg, det er ret lige til, at man så siger, hvorfor skal der alle de der afgifter på elbiler. Hvorfor kan man ikke bare sige, ved du hvad, hvis du kører en elbil, og du er så jeg ved godt, at Lars Lykke sagde, at det er kun alle de, de rige folk, op i Nordsjælland, der alligevel kører dem, så de har råd til de dyre også. Men øhm, men der vil jeg sige, det er en, det er en ting, der burde man bare gøre det, at det koster det, de nu engang koster, fra fabrikkens side af. Og sådan... Ja, og sådan var det også en gang, men så viste det sig, at folk øh, begyndte at købe dem, fordi de var billigere, og så gik øh, staten klip af indtægter, og så ja. sagde man, uhuhu, nej, det går ikke, vi må hellere sætte afgifterne op igen. Så i virkeligheden, så, øh, når staten siger, at den går ind for øh, grøn omstilling og klima og alt sådan noget, så, er den kun, øh, så mener den kun det lige indtil den mister indtægter, og så siger den, nej, nej, stop, nu, nu, nu går det for langt. Så det er jo noget slemt hykleri, så jeg mener ikke, at man skal bruge noget som helst offentlige øh, ressourcer på klimavenlig offentlig transport. Lad folk købe det, de helst vil, og hvis det er elbiler, så er det fedt nok, og hvis man helst vil drive et, øh, et elbusselskab privat, Flixbus, El, whatever, så gør man det, og så må markedet øh, afgøre det. Så ja, igen, så er det sådan noget frygteligt top-down-styring, øh, det her. Øhm, jeg tror, jeg trækker mit. Øh, jeg ved simpelthen ikke øh, på den her, og vælger at springe spørgsmålet over, for jeg aner ikke, hvor hurtigt det går. Jeg kan, jeg, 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 jeg kan, ikke, øh, jeg kan ikke svare på, om det går for langsomt, for jeg aner ikke Jeg kan godt lide ideen om, at man omstiller øhm, men jeg aner det. Så jeg vælger at springe over og videre til næste. Øh, sygehusene skal være mere åbne for alternativ behandling. Så det er jo et spørgsmål, hvor At, øh, at der ikke defineres, hvad alternativ behandling er. Er det, der er nogen, der kan sidde og måle? farven på min energi i dag, eller er det nogen, som der kan, øh, du ved, sende, sende, sende gode vibrationer øh, igennem et webcam til mig? Øh, er det, altså, hvad er alternativ behandling, eller er det... I don't fucking know, du ved. Hvad er Der, står, der står imod, ja, så kan vi få lidt af forklaring på, hvad det er, de tænker, det, det handler om. Alternativ behandling er behandling, der har dårlig eller ingen videnskabelig dokumenteret effekt det er altså sådan lidt, øh, ja igen, så hele spørgsmålet. Hvis der skal eksistere offentlige sygehuse, så vil jeg helst have, at man kan dokumentere effekten af de behandlinger, der laves. Så egentlig overraskelse overraskelse, så skal det hele privatiseres, efter min mening. Men hvis man skal bruge øh, tvangsindkrævende penge på noget, så må man dog godt lade være med at bruge dem på øh, det rene og skære voodoo. Øh, så jeg siger nok meget uenig, tror jeg. Men samtidig med det, altså jeg forstår godt hvad du siger, jeg ville nok også være der, men så tænker jeg på øh, jeg havde en kollega, som døde af kræft, og hun kunne ikke få. Altså hun var øh, sådan et spirituel, sådan en meget spirituel kvinde, der måske troede, altså hvor jeg tror, placeboen havde gjort meget for hende. Og, øh, og, mm. der, og, der, øh, og der blev det en meget dyr omgang. Øh, og, og vi var også vi var nogle stykker, der var med til at samle ind til noget. Behandling i USA og sådan noget, som var alternativ. Og der ved jeg, at hvis ikke, du, altså hvis ikke du tror på kemo, men du tror på, at øh, at du skal drikke grøn juice og, øh, og, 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 og sidde hos en shaman eller et eller andet, så, så tror jeg simpelthen også bare, at der er et eller andet, og det ved jeg jo ikke en skid om, fordi at... Du ved, jeg har fandme ikke engang gået på gymnasiet. Vel, så, men jeg, jeg, mener bare, så tror jeg, der kan være noget om det. Altså, jeg tror virkelig, at, øh, at, at troen kan, kan, flytte mere nogle gange. Hvis, fordi hvis, ikke, du, hvis du sidder og bare tænker, det her fucking kemo, du ikke til en skid andet end at øh, miste håret, og jeg brækker mig mere, og du ved. Men så jeg tror også, at, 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 hvis der er alternative behandlingsformer, som giver håb, øh, så skal vi heller ikke men være helt Skal det så være eller der betaler for det? Nej, jeg er jo enig i, at det hele skal privatiseres, hvis vi nu vælger at antage, at præmissen er, som den nu er. Hvis man så bare satte skatten øh, 10% ned, og så kunne alle de der mennesker, de kunne øh, købe alle de shaman-timer, de, øh, de, de, synes om, så øh, blev vi andre sådan blandet lidt udenom det. Altså det er jo ikke sådan, at bare fordi det offentlige ikke betaler for, for en shaman, så kan man ikke få fat i en shaman. Men nu, okay, jeg tænker, nu, du, det, siger, det, må, shaman, det må folk der men, men, selv... Øh... Men lad mig komme med et eksempel på alternativ behandling. Jeg har en kammerat, der bor i Aarhus, og han... Øh, øh, han er healer. Og da jeg hørte om det første gang, der var sådan lidt, åh, altså, han vinder sgu også lidt om en healer. Du Altså første gang, jeg mødte ham, der var sådan, han ligner sgu også en healer-type, du ved. Meget sådan, du ved, send-type, og meget rolig, og, øh, og, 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 så, øh, så lærte jeg mig at kende, også lidt, ved du hvad, det, det, hvis der var nogen, der var en lille smule magisk, så, så skulle det sgu næsten være ham, ikke? Så er en anden kammerat, som så på et tidspunkt får en diskus på laps, og øh, kollaps, og, øh, og, han øh, får genoptrænet og gjort alle de ting, han nu skulle gøre, men det virkede bare ikke, det var ikke, det var ikke nok til, ligesom, at han kunne komme ud og løbe igen og dyrke sin motion. Og så tog han ned til Dan, kan jeg jo godt sige, så tog han ned til Dan, og, øh, og så på en eller anden fucking måde med, at Dan lige fik trykket på nogle forskellige steder, så virkede det. Og jeg har faktisk, jeg gemmer Dan ind i mit hoved som sådan en, hvis nu der er et eller andet lort, der skulle ske, så tror jeg nok på, at Dan ville kunne ret op. Jeg, jeg, har virkelig troen på, og jeg, det er totalt placebo, men jeg har virkelig troen på, at så kunne der godt være et eller andet øh, at hente der, hvis nu at alt andet ikke virker. Så, så jeg tror, at øh, for, jeg tror, alternative behandlingsformer kan også være noget andet, end at man sidder og får en eller anden, du ved, øh, røg i hovedet fra, fra en, der du ved, måler, hvor lille din energi er i dag og sådan noget. Øhm, men nej, jeg er enig i, at det jeg, ja, ikke Jeg nødvendigt. er slet ikke imod, at folk skal kunne det. Jeg vil bare ikke have, at skatteyderne tvinges til at ej, betale det. for det. Øhm, men øh, Så jeg, jeg vælger at sige øh, Lidt øh, Hvad hedder sådan en øh, En, en Løbisk. glad Ikke en super glad Men en lidt glad okay. øh, Ganske enkelt Fordi jeg ikke synes At det skal være øh, Imod Altså at sådan noget som akupunktur eller zonterapi. Kunne man, okay, så, så, så hear me out her. Man kunne så sige, at øh, så får alle folk sådan en, en, en voucher Altså folk får en pose penge til, hvis du bliver diagnosticeret med kraft, så får du en eller anden kraft på et eller andet beløb, og så må du selv bestemme, hvordan du bruger dem. Og så om du bruger dem på kemo, eller om du bruger dem på shamaner, det er så op til en selv, men så er det ligesom en selv, der står med, med problemet bagefter. Det vil jeg synes var, var fint nok. Det er stadigvæk en, en offentlig løsning, som jeg basalt set er imod, men så, så giv kraft vouchers ud, så kan man bruge dem på det, man lige synes, man føler for. Det vil jeg synes var okay. Du har hørt det her først kraft vouchers, men jeg, jeg vælger den øh, glade emoji, og så øh, så tænker jeg lige hurtigt at vi tjekker ind med vores chat og ser hvad der sker derinde. Øh, må så ikke task for skriver. Eh øh, øh, 50 kroner skriver et rosenkål til et kålhoved #rosenskål og så en rød rose og en øl. Øh, det er poesi. Det er det er poesi så ikke task for straks 50 kroner og for de øh, de smukke øh, og bevægende ord. Øhm, så har vi en i spørgsmål, og vi nærmer os altså. Øh... Oh, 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 jeg vil gerne, jeg vil gerne. Ja. Der er en en øh, en øh, besked, der er tilbageholdt til gennemgang og den er øh, rettet mod mig, som at lige vise Det er Dennis Drejer, Kortuæder, der siger, hvorfor fuck snakker du om hvor hvor skattepengene pengene er i et ord, Det er øh, ikke END -E til sidst, det er ENE -E til sidst, når bliver brugt til, øh, når du ikke betaler skat, er du begyndt at betale skat? så Dennis, fordi jeg ikke betaler indkomstskat, betyder det jo ikke at jeg ikke betaler skat, fordi jeg bliver tvunget til at betale alle mulige andre ting, det er en af tingene i det, den anden af tingene det er jo at jeg godt kan have en holdning til at verden er forfærdeligt tyrannisk og at andre mennesker bliver tvunget til alle mulige sindssyge ting, uden at jeg selv betaler indkomstskat, altså jeg kan godt have en holdning til hvordan tingene hænger sammen, uden at jeg bidrager så meget øh, skal audio så, øh, not det er på det Dennis Godt, så bliver det ja. slået på plads. Øhm, næste spørgsmål er, investeringer i infrastruktur til gode ser tætbefolkede områder for meget? Investeringer i infrastruktur til gode ser tætbefolkede områder? Det aner jeg simpelthen ikke. Øhm, lad os prøve at høre, hvad deres argumenter for imod er. Imod, der er tit for få mennesker i de mindre byer til, at det kan betale sig at investere i infrastrukturen i de områder. Øh, det er bedre at lægge ressourcerne, hvor trafikken er tungst. For, for at sikre at det er attraktivt at bo i mindre byer, må man også sørge for at der er transport og pendlermuligheder. Det behøves ikke flere investeringer i de mindre befolkede områder. Der vil jeg jo, så, der vil jeg jo simpelthen nødt til ud fra det de siger, så er jeg nødt til at sige at det ikke til gode ser tæt befolkede områder for meget ganske enkelt, fordi at de de får det jo til at lyde som om at du ved Dorte, der bor i en eller anden fucking udkantsby til Holbæk, skal have lige så gode muligheder for at komme, øh, i, i, du ved, I don't know, til, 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 spinning som, som en, der bor i Holbæk. Øh, ja, men jeg aner jo ikke, jeg og... aner ikke en skid om investering i infrastruktur. Hvordan fanden Pr Præcis, jeg det? og det er jo hele det offentlige problem, det her sådan, man ved jo ikke, hvor ressourcerne skal bruges bedst. Jeg synes der også, at det i princippet er uretfærdigt, hvis man bor i Sønderbøvling og betaler tonsvis af penge i skat. Altså al en skat ryger ind til, at københavnerne kan køre rundt på, på 17 metro Det kan der da sagtens se uretfærdigt i. så jeg vil da egentlig helst have, at systemet ikke eksisterede sådan, at ressourcerne ikke bliver fordelt på en uretfærdig måde, men at folk individuelt kan bruge deres penge, som de finder bedst. Fordi jeg synes da også, det er pisse uretfærdigt, at, at folk, der bor i Jylland, de i stor udstrækning betaler til kulturelle formål, der foregår i København. Altså, en jøde kommer ikke særlig tit i, i operaren, eller i den kongelige ballet, eller skuespilshuset, eller et eller andet. Altså, det er dybt uretfærdigt for mig, så jeg vil hellere have, at folk øh, bruger deres egne penge i deres eget lokalområde, i stedet for, at vi skal sidde hvert fjerde år til sådan et rivegild i forhold til, hvor pengene skal bruges hen, fordi øh, nu er det så det ene politiske parti, der har vind i siglen, eller nu er det det andet politiske parti. Så øh, lad folk bruge pengene selv, og, øh, og jeg har fuld forståelse for, at folk ikke gider sådan noget københavneri med, at deres skattepenge går til at gøre en landsdel de ikke selv opholder sig i nogensinde bedre? Jeg, jeg tror med den her, der vælger jeg at uh, springe. Uh, det vil jeg også simpelthen. Over. Det, det er jeg, anden jeg, gang. Jeg aner det ikke. Uh, Nummer 25 ud af 27, vi nærmer os folkens i jeres, <nover> jeres fodbold. Man skal have en uh, bøde for udblive fra planlagte aftaler på sygehuset. Okay, så tager uh, Lars uh, Pragmatiker hatten på. Jeg siger lidt enig det vil kunne, det er et forfærdeligt system, og det skulle være privat, og det har jeg sagt en million gange efterhånden. men hvis man alligevel har det, så kan man måske prøve at gøre det lidt mere effektivt ved at, at, gøre, at folk de, de gider møde op til de aftaler, de laver så. Jeg er imod hele systemet, men jeg vil ikke have noget imod, at man fik 100 kroner i bøde, hvis man ikke lige kunne nå sig sammen til at komme til det gratis tilbud. Jeg tror også, jeg, er, jeg, tror, jeg er på den samme side som dig. Øhm, så jeg siger øh, delvist øh, enig øh, Regionerne skal nedlukkes, nedlægges Der vil jeg bare sige enig Altså jeg synes ikke det giver ja. nogen mening At der skal være sådan en mellemmand Imellem øh, stat og kommune øhm, Jeg kan ikke se, jeg kan se jeg kan ikke, Eller vi kan jo lige tage fordelene For det har de jo sikkert stående argumenter for imod øh, Imod regionerne fungerer godt Og styrker demokratiet Okay Der er risiko for at beslutningen om sundhedsvæsenet Kommer for langt væk fra borgerne Hvis regionerne nedlægges for regionerne er et fordyrende og overflødigt mellemled, det er jeg enig i. Der er det tilstrækkeligt med to politiske niveauer i Danmark, fordelt på kommune og på stat. Det er jeg enig i, og, og min, min rygmausreaktion, når, altså, når jeg får spurgt om et eller andet i det offentlige skal nedlægge, så tænker jeg bare, ja, ja nedlæg det for satan. Øh, så øh, jeg svarer meget enig. Ja, jeg er på den samme. Øhm, godt, så kommer vi til det sidste spørgsmål Folkens, og inden vi kommer til bum, det sidste spørgsmål bum. Så kan vi jo lige tjekke ind med Vores chat herinde Bare lige se hvad der sker, jamen sker der noget vigtigt herinde Sker der noget vigtigt herinde Jamen altså jeg kan jo sige indtil videre, at vi på 313 likes Og vi har jo været uden og ser, at hvis vi kommer op til 500 likes Så laver vi et afsnit med i morgen Vi laver et afsnit, hvor vi kommer ind Og øh, taler om øh, blandt andet øh, Hvad hedder det Tryghedspakker øh, og socialdemokratiet Lige præcis så, så det kan man jo overveje. Og så har vi lige Kasper Tvede, der skyder en af sted mod os, og skriver her en god fordeling af penge, støt, ytringsblik. Tak for de 50 kroner, Kasper. Godt, nu hopper vi ind i det sidste spørgsmål. Og spørgsmålet er så til sidst, så får vi jo så også at vide, hvem Danmarks Radios test vurderer, at vi burde stemme på til kommunalvalget, så frem vi stemte i København. Sidste spørgsmål er, IT-platformen, sundhedsplatformen, skal udskiftes til et nyt system. Ved du, hvad? du får minden for og imod argumenter i stedet, Lars. I stedet for Danmarks okay. Radio. Ja. For systemet er gammelt. Det kunne blive bedre. Imod. Det koster mange milliarder af borgernes penge at bygge et nyt system. Og det kommer aldrig til at være der til tiden. Og når det så endelig er blevet programmeret færdigt, så er det uddateret. Så er det blevet for gammelt. Og så skal man lave et nyt. Så, så, så i min verden så er det sådan lidt, du ved... Øh, Lort eller lort. Hvad tænker du Lars? Jeg tænker at jeg ikke ved hvordan man driver sundhedsvæsen og det er der heller ikke nogen politikere der rigtig ved, så det har jeg ikke nogen rigtig holdning til. Sundhedsvæsenet må drives som sundhedsvæsenet nu på markedsvilkår, best selv synes det. Så om de skal have den ene eller den anden platform, det her jeg lige så lidt holdning til som hvordan det Altså det ved jeg ikke kæft om. Det er han specialist i, så det vil jeg ikke øh, kloge mig på. Jeg vælger at øh, sige øh, uenig. Og det gør jeg øh, delvis uenig. Det gør jeg simpelthen bare fordi, at jeg ikke, øh, jeg ikke synes, at stat og IT-platform nogensinde har hængt sammen i en sætning, hvor det ikke har øh, kostet alt, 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 alt for mange penge. Så jeg er sikker på, at øh, den lige kan holde et år eller to endnu. Altså i Føtex, der var jeg arbejdet i Føtex, der brugte man det, der hed DSA. Det var sådan et DOS-system, hvor man skulle tage tingene ind, og ved du hvad, det fungerede helt fint. Så øh, det vil jeg sige. Skal vi se vores resultat? Vil du. Øh, skal jeg vise mit først, og så viser du dit bagefter? Det lyder som en eller anden leg, man har som fireårig, men øh, ja, kør på. Show me yours, show me your mine. Okay, og vi ser mit resultat. Hold kæft. Jamen, øh, jeg er åbenbart meget tilbøjelig øh, til en til, øh, Så jeg er 81% enig med... Anders Toft Hansen på 35 år fra Nye Vi er 100% ja, det er enige. <laughs> Nå, det er du også, eller hvad? <laughs> ja, det er, det er Anders Toft Hansen på 35, jeg er mest enig i fra Nye Hvor mange procent øh, har du? 100 i det miljø og klima, altså 100 i de to første, og 50 procent i bolig, det er der, vi er mindst enige. Det er også mindst enig med ham i bolig, der er 62 procent enige. Men min nummer et, det er, det er Anders Toft. Nummer to, det er Hein Christensen på 54 år, som også er fra Nyborg. Og nummer tre, det er Malte Larsen, som også er fra Nyborg. Vi har ikke til at stemme på Nyborg så det, det vil være en... Så, når, så kommer vi ned på Alexander Ryle på 31 år fra LA. Han er min nummer fire. Uh, ham er jeg 77% enig uh, med, og, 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 og er vi er 100% enige på det sociale og på det ældre, og 62% på, på bolig. Uh, og så har jeg Anastasia von Wildenrath fra Nyborg og så Jimmy Househøj fra Nyborg. Så der er altså seks mennesker fra Nyborg eller fem mennesker fra Nyborg og en fra LA til til kommunal. Hvem er der selv? Jeg kan også godt jeg kan også godt afsløre at uh, nu, det, uh, det er Nyborg, Nyborg, Øh, nyborgerlige, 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 og der er faktisk kun folk fra nyborgerlige i, i det, den foreslår, at jeg skal stemme på. Og jeg kommer selvfølgelig ikke til at stemme, fordi jeg er imod demokrati, men altså det er sådan, den mener til kommunalvalget. Og så hvis vi hopper ned på regionsvalget, så er mm. den, jeg er mest enig i, det er 93% med Ejgil Randorf fra Venstre, Danmarks Liberale Parti og ja. Venstre er jo ikke et liberalt parti, så det er jo falsk varebetegnelse. Hvis de var en privat firma, så Øh, vil de have fået myndighederne efter sig fordi at de øh, siger ting der ikke passer om deres produkt. Men øh, det er også sådan noget venstre liberal alliance Louise Siv Ebsen. Jeg tror sgu egentlig at hun er gift med en af mine øh, venner. Jeg har aldrig mødt hende, men øh, jeg har mødt ham. Æh, nå, øh, og det konservative folkeparti Lars Carstensen, og øh, ja, vi er nok bredt over i det øh, nominelt borgerlige jeg, er, jeg kan lige give min øh, region her. Æ, min øh, nummer et, det er den samme som din. Æ, sagde du ikke, at det var... Nej, hvad sagde du, din nummer et var? Nej, det var Egil, Hvad det ikke, det, du sagde? Øh, nede på regionsvalget, der ja. er det Egil, jo. Ja, min øh, Egil er 85, men min øh, Lars Berg Andersen øh, er 87, og så øh, det er simpelthen en, en, en LA'er. Og så er øh, så, ja, så min er også en blanding af L.A. Øh, og Venstre øh, og Konservative Folkeparti og Nyborgerlige. Men øhm, jeg kan jo godt afsløre, at øh, så fremt jeg skulle tage ud og stemme i morgen, og det har jeg ikke rigtig besluttet mig for, om jeg er lyst til, for jeg, jeg, jeg simpelthen jeg ser, jeg, jeg skulle blive træt af politik, Lars. Altså det kan jeg jo godt sige som sådan en øh, en sådan øh, politisk kommentator på YouTube. Jeg er træt af politik. <laughs> det er godt. Så, det er rigtig godt. Så, så men, øh, men jeg, jeg føler, at øh, jeg vil tænke tilbage på det og være irriteret over ikke at gøre det Jeg være altid stemt lidt så lang tid. jeg kunne stemme, så jeg stemt. Øhm, men, øhm, men lige nu, der er det bare sådan lidt... Jeg synes, WB de gør det audio rigtigt, captured, Og er der er ikke nogen, der har gjort sig for til min stemme. Altså, er det sådan... Så ja, så okay, så kan jeg stemme på Alexander Ryle, men altså, men fanden er det? At du ved, hvad, hvad, kommer det til at gøre forskel for mig? Uh, så kan jeg stemme? ikke noget, altså, din, din, tid er sandsynligvis, lad os sige, at du bruger et kvarter på at kunne stemme, og det er sikkert ja, lavesat. Ja, ja. Hvis du brugte det kvarter på at, at øve dig på guitar, eller at, at lære, hvordan man øh, koder java, eller øh, lave øh, 50 armbøjninger, så ja. tror jeg, at du i dit personlige liv, vil få mere ud af det, end hvis du går ned, og sætter et ligegyldigt kryds, der ikke kommer til at betyde noget alligevel, så eller, lige ja, eller i jeg, jeg, jeg vil sige, at 15 minutters øh, podcast, hvor vi sidder og debatterer verdenssituationen, tror jeg også, jeg også gør en forskel, end at jeg sætter et kryds. Men, jeg kommer nok til at sætte et kryds, jeg tror jeg er nødt til at gøre det. Øh, og det ved jeg godt jeg er, øh, jeg er fjollet så at sidde her dagen derpå og ikke helt være sikker på, hvem fanden krydset skulle sættes ved, men det ender nok med at blive et politisk parti. Det må vi jo så se. Det kan vi jo afsløre i morgen, så frem til, at det bare bliver et politisk parti, ikke en person. Øhm. Og det er, jo, det er jo lidt morsomt, at, at du får et resultat her, der sådan videnskabeligt viser, hvem du skal stemme på, men så fordi det måske ikke helt harmonerer med, hvad du synes godt om, så, så stemmer du på noget andet, og nogle mennesker, der måske er mindre enige med dig, end dem, du burde stemme på. Er det ikke sådan lidt rigtigt forstået? Mm, jo, men så er det jo så... Ja, men jeg tror, øh, altså... Jeg tror simpelthen, jeg kan godt se, at jeg har nogle ting til fælles med den politik, som Nye Borgerlige fører. Men, det viser testen jo i hvert fald. Ja, ja, men det ved jeg jo også godt i forvejen, og jeg kan da også godt se det, men jeg, jeg synes, jeg tror, at havde landskabet ligget anderledes, og havde jeg synes om flere af nøglepersonerne i Nye Borgerlige, og havde måske sat mig mere ind i det, og havde partiet eksisteret i længere tid, så tror jeg, at jeg havde været med tilbøjelig til, at, øh, at finde tillid til at kunne stemme. SW har stemme på Capture, før. Not øh, og jeg tror helt grundlæggende, så vil jeg hellere have deres stemme derinde. Øhm, men deres stemme er så lille og betydelig, at det, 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 betyder ikke noget, om jeg stemmer på dem eller ej, fordi at de, de, er væk om fem år. jeg øhm, tror simpelthen ikke, at det vil gøre det. Jeg tror heller ikke, det vil gøre en forskel ved at stemme på Nyborg. Jeg kan ikke helt se, at det vil gøre det. Men jeg har ikke lyst til at stemme på Nyborg. Så det vil være nogle andre selv, at testen siger ny Borgerlige. Men jo, du er ret. Så det virker det som om, at jeg stemmer mere med øh, mavefornemmelsen end med, med hovedet. Men øh, du ved, der må man tænke lidt med, med hjertet og alle mulige andre ting også. Men, øh, men ja... Men du vælger ja, i hvert fald ikke at stemme. Du kan jo heller ikke stemme, fordi du er øh, Jeg kan jo heller ikke stemme. Jeg er jo simpelthen på det forkerte kontinent med Ja. Øh, men prøv at høre her, folkens. Vi er oppe på 373 øh, likes indtil videre. Kommer der lige en 125 likes mere ind i morgen? 127 likes ind i morgen, så, øh, Jamen, så, går vi jo, så går vi bare på igen, og så kører vi et uh, traditionelt ytringspligt nyhedsafsnit. Uh, det kan godt være, at man så tænker, jamen, hvorfor sidder I ikke og dækker kommunalvalget uh, i stedet, og at hen over Danmarks Radio eller sådan noget. Don't care, du ved. Altså, uh, det, det betyder ikke en skid. Så uh, so, so, so vi kører et uh, traditionelt afsnit i morgen, hvis vi kommer op på nok likes. Og indtil da, så kan du også følge med, så uh, tager vi lige en, uh, en, en, en kort stund ind på uh, Patreon, og, og, og sidder og snakker lidt med folk. Så, så hvis du ikke skal se fodbold nu, og du synes, at de næste 20 minutter skulle gå med at, at hygge snak og måske få en forsmag på afsnittet i morgen, jamen så er det inde på Patreon der patreon.com//ytredningspligt, der går vi live lige om et øjeblik. Det gør vi nemlig. Så øh, ud og lav 50 burpees i stedet for at stemme. Hop ind på vores Patreon i stedet for at støtte os, så vi kan lave det her, øh, hvor vi kan sidde og brokke os over tingenes tilstand det er money well spent. din, din licens op hos DR, mens det stadigvæk er muligt. Og så brug pengene på så fri og frihedsorienterede medier. Ja. Det er ordene orden herfra. Tak fordi I har set med. Vi ses måske i morgen, eller om et øjeblik ind på Patreon. Tak for Audio capture, og så, skal jeg trykke på stop streaming og efter 10 sekunder eller sådan noget. Jeg ikke meningen, at jeg skal synge en sang til slut her. Jo, jeg